Hej sammen, velkommen i stuen, og ikke mindst velkommen til AI Ingeniør Podcast episode 3. I den her episode, der skal vi snakke om, hvordan det står til med AI i Danmark. Og vi har the star of the show tonight er Dan Rose, hvad hedder det, fra Today. Jeg lærte jo dig at kende, faktisk, fordi at, du skrev til mig på LinkedIn og spurgte, om vi skulle drikke en kop kaffe og snakke lidt om noget AI og noget machine learning og sådan. Ja. Og så kom du herind på besøg i Ekstra Bladet, hvor vi også sidder nu. Og så, ja, jeg tror, at vi endte ved at snakke med, vi snakker en 45 minutters tid eller sådan et eller andet, og ja. Klingede rigtig godt sammen, så jeg tænkte, det kunne være hyggeligt at få dig med herind til, til AI Ingeniør Podcast, som jo, det er lidt tid siden, det andet afsnit kom ud. Der har været en lille pandemi, lockdown, i mellemtiden, så det har været lidt svært at få gæster herinde på Ekstra Bladet, hvor jeg jo optager. Så har det lige efter, så da lockdown ligesom hørt op, så har det taget lidt tid at ligesom at få, så har der været en masse andre ting, og så har det taget lidt tid at få startet op igen. Men nu er du her, og hvad hedder det, jeg tænker, i dag, fordi du har jo Today, ja. Du er CEO i Today, som er sådan en AI-konsulent virksomhed. Ja, et AI-konsulenthus, der laver både bygger kunstig intelligensløsninger og laver undervisning og sådan bare strategisk rådgivning hos virksomheder, ikke? Mm. Ja. Og det, jeg tænker, jeg godt kunne tænke mig at høre, det er for det første, jeg kunne godt tænke mig at høre din historie om, hvordan du ligesom er kommet dertil, hvor du er i dag, hvordan du har hele interessen for det her område er sådan startet. Mm. Og så har jeg jo, altså jeg er jo relativt nyuddannet, jeg blev færdiguddannet med min bachelor her for 1,5 år siden, og jeg har, altså mit første rigtige job, det her på Ekstra Bladet, hvor jeg har været siden marts 2020. Så jeg har ikke sådan været super mange steder rundt i alle mulige corporate settings og ved, hvordan organisationer fungerer, og jeg kunne forestille mig, der er en masse politik involveret og beslutninger og AI og alt sådan ting. Ja. Men jeg ved jo, altså jeg følger jo med dig på LinkedIn, det er jo der, jeg kender dig fra, ja. Fordi du har lavet nogle videoer engang, som jeg Nå, ja, synes var rigtig nice. Ja. Og så du også, som også du laver stadig lidt. Så jeg tænker, at du har en masse erfaring med hensyn til at være forskellige steder hen i forskellige virksomheder og opleve, hvordan, for det første, hvordan folk take på AI er og på machine learning og med at få det implementeret. Ja. Og det kunne jeg rigtig godt tænke mig at vide mere om. Så og det tænker jeg, at det er jo bare helt rigtigt til at drop knowledge omkring. Ja. Så hvad hedder det? Men jeg tænker sådan lidt, jeg har skrevet nogle spørgsmål her, som jeg har sendt til dig på forhånd, så du lige kunne kigge lidt igennem. Og det er ikke fordi, vi kommer til at tage det slavisk, men det er bare sådan for at få en outline, for jeg ligesom kan få ud af hovedet, hvad jeg gerne vil spørge dig om. Så, ja, det er klart. Men jeg kommer til at tænke, jeg har godt tænkt mig at høre om, til at starte med sådan, hvordan startede din interesse sådan for AI og for, ja, sådan tech er det vel også, som du meget har startet med også, ikke? Hvordan startede det sådan helt? Ja, altså ja. For det første, tak fordi jeg måtte være med. Det er, det er mega fedt. Og jeg er sikker på, at vi kunne tale i flere timer, sidst vi mødtes. Hvad hedder det? Det er et mega spændende emne. Men min interesse startede faktisk, altså med tech, det var sådan noget, jeg gjorde, da jeg var lille føler. Jeg tror, jeg var 15 måske, da jeg startede med at programmere, og altså, computer var spændende, og sådan, man kunne bygge alt muligt. Det var sådan, altså, hvis man har lidt fantasi, så man bare bygge ting, bare ved at sidde og kode, ikke? Så det synes jeg faktisk meget fedt, men min interesse for AI, den startede ved, at jeg blev spurgt, om jeg ville være med til at starte et firma, som hedder Paperflow i dag, og egentlig var min rolle at lave marketing, det var det, jeg havde lavet før, selvom jeg havde kodet, så var jeg egentlig marketingmand, det var det, jeg troede, jeg skulle lave på det tidspunkt. Sådan noget social media, Facebook, ja, Google Ads. Google Analytics og Google Ads, altså jeg var meget sådan talbaseret, så prøver at måle, hvor mange mennesker kommer ind på et site, og hvordan kommenterer vi dem, og hvordan sørger vi for, at de så også bliver til kunder, og noget værd, og hvilke kunder skal man gå efter, og sådan nogle ting. Det havde jeg arbejdet en del med, og det var også det, jeg troede, jeg skulle lave det her nye firma. Men som alle andre startups, så var det mega kaotisk i starten, og så endte jeg med at få produktansvaret. Okay. Og så sad jeg lidt med den. Kan vi lige finde, hvornår var det her cirka? Det var i 2015. Okay. Ja. Og der har jeg ligesom fået det her produktansvar, og jeg kunne godt kode, og jeg kunne teknik, så jeg havde jo et udgangspunkt, men altså, jeg var ikke nødvendigvis en god produktmand på det tidspunkt, og jeg anede ikke noget om AI. Og faktisk havde jeg slet ikke tænkt over, at vi skulle bruge kunstig intelligens. Det var mere sådan, vi skal automatisere noget regnskab ved at læse nogle fakturer, og det må en computer kunne klare. Ja, og det var det, som Paperflow gik ud på, ja. At automatisere regnskab, ja. Ved at læse fakturer. Ja, okay. Og så prøvede vi også i starten at lave noget, der kunne håndtere det, det vil sige at sige, okay, den her faktura skal bogføres på
restaurantudgifter eller på vareindkøb eller et eller andet. Ja, okay. Og det prøvede vi faktisk ret hurtigt, og først så det ud, som om det gik rigtig godt, og så blev vores model ramt af den virkelige verden, og så gik det rigtig dårligt. Det kender man jo ikke. Nej, men det var mega spændende, og med tiden så blev det bare, begyndte jeg jo selvfølgelig at kunne lide at arbejde med kunstig intelligens. Dengang var det jo meget mere, det var ikke lige så færdigt, som det er i dag. Nej, 2015? Altså, ja. Det var sådan rimelig tidligt. Det var ret tidligt. Det var en meget sådan klassisk algoritme, og deep learning var mere sådan på vej ud af den der deep learning-vinter, tror jeg, man vil sige. Så det var ret svært at komme i gang, og der var ikke sådan, ligesom i dag, hvor du siger, at jeg skal bruge en data scientist, så er der masser, der har fået erfaring med det, og universiteterne uddanner jo nærmest ikke andet. Altså, der mangler IT-folk, men der er mange... der er mange bud nu, ikke? Så det var lidt svært at komme i gang, men jeg vil sige sådan, kunstig intelligens bliver ret forelsket i på den måde, at sådan, det er jo lidt magi, altså der er meget usikkerhed omkring det, så intet kan sådan helt lade sig gøre, men alligevel så er der sådan helt vildt mange scenarier, der kan lade sig gøre, så det er både umuligt, og alt kan ske, så det er sådan... Det er sådan lidt en magi-teknologi, det synes jeg er mega fedt. Hvordan var i det her firma Paperflow, var AI så tænkt ind, eller deep learning og machine learning, var det tænkt ind fra starten af? Eller var det sådan noget, der kom sådan, hey, vi kan også bruge det her? Jamen det kom ret tidligt, fandt vi ud af, okay, det her kun lader sig gøre med AI. Og man kan sige sådan, det første vi skulle gøre, er bare kunne læse bogstaver og tal på en faktura, hvis der er taget et billede af den. Og det skal man jo bruge AI til. Altså det var sådan en af de første deep learning ting, der blev lavet, var jo det sådan... Ja, MNIST. Ja, MNIST. Og de her OCR-teknologier, de kom godt nok sådan lidt færdige, men det var jo det første AI-komponent. Mm. Og så det gav mening ret tidligt, at vi skulle bruge kunstig intelligens. Ja. Ja, okay. Det minder mig på en eller anden grund. Nu har jeg fulgt ret meget med i Dineo, på grund af Martin Thorborg. Og det var jo også... Nej, det var fakturering, eller hvad det virker sådan lidt, men det er selvfølgelig ikke et regnskabsprogram, I lavede, eller? Nej, altså det vi lavede faktisk, det var, at vi ville lave maskinen, der skulle ligge bag ved alle regnskabsprogrammerne, fordi alle regnskabsprogrammer skal jo kunne lave, skal kunne læse fakturer automatisk på et eller andet tidspunkt, det er helt givet. Så, og hvorfor skulle hver eneste lille program sidde og lave deres egen AI, der kunne læse det her? Så vi ville ligesom lave den her bagudlæggende motor, som kunne sælges sådan pay-per-use til alle... Sådan noget B2B-agtigt noget? Ja, okay. Altså den kører i dag, altså jeg tror, der er måske 15.000 virksomheder, der får scannet deres bidag. Og jeg tror, det fede ved AI er, at jeg tror ikke særlig mange af dem ved, at det er den motor, der gør det. Jeg tror ikke engang, særlig mange ved, at det er kunstig intelligens. Og det er også der, det kommer vi sikkert til at snakke om, men kunstig intelligens er ved at blive pakket ned i mange tilfælde under motorhjelmen og under standardsystemerne. Så virksomheder, der siger, vi skal ikke bruge kunstig intelligens, det ved vi ikke noget om det der. Mm. De bruger kunstig intelligens hele tiden. Ja, og det er jo også, det burde være. Ja, aktivt, præcis. På en måde, ikke? Ja. Hvem var ellers med i Paperflow eller sådan? Jamen, der var, til at starte med, vi havde en... Var du co-founder på det, eller? Ja. Ja, okay, okay. Ja. Ja. Vi var faktisk fire. Den CTO'en, som var ham, der skulle have lavet det, han var ret hurtigt ude. Han ville hellere lave øl. Det var, ja, altså. Det kan man jo... Det ville ikke hellere lave øl, altså. Ja, altså man kan sige, at den stemning var måske ikke helt god der, da han pludselig gik, men altså, hvis man hellere vil lave øl, så skal man jo gøre det, ikke? Og så var der Preben Damgaard, som har lavet Navision og solgt det til Microsoft, sådan... Altså, Innovation? Ja. Okay, ja. Ja. Altså, de er også meget, hvis man skal skrive lidt dansk AI-historie, de dukker også op tit, synes jeg. Nej, Navision. Navision, okay. Ja, Navision. Ja, Navision, det er... Altså, akavet, super akavet. Det er et kæmpe ERP-system, som vi brugte i hele verden. Jeg ved ikke, om de fik for det 10 milliarder eller sådan noget for mig, da de solgte det. Ja. Så okay. Det står sikkert et andet sted i børsen eller sådan noget. Men altså, og så den anden co-founder var så, han hed Toke Kruse dengang, nu hedder han Werner Valeur. Han havde også startet et regnskabsprogram, der hed Billy, bare til meget små virksomheder. Mm. Så man kan sige, sådan, det var jo to ret erfarne co-founders, ud over mig, som var 25 og ikke havde så meget erfaring. Ikke? Mm. Så det var en spændende start, og sådan... Selvom at det måske var lidt ustrategisk nogle gange, og vi bare hoppede ud i det, så kan man jo ikke rigtig gøre andet, når man er 25 og får mulighed for at starte sådan en firma. Er du 30 nu? 31. Okay, jeg er 30. Ja. Okay. Så
Sygt nok. Ja. Ja, ja. En god alder. Jamen okay, hvad skete der så? Altså, hvordan, ja, hvordan gik du så fra... Hvad skete der så efter Paperfloor? Hvorfor... Ja. Altså, ja. Det der skete var faktisk, at efter en 5-6 år, så var det tid til at stoppe og finde på noget nyt. Hvad hedder det? Men kort tid inden jeg stoppede, så... blev jeg inviteret ind til sådan en talk, hvor jeg skulle fortælle lidt om kunstig intelligens, og jeg tror, jeg blev bedt om at lave en talk, der hed 10 ting, du skal gøre for at få succes med kunstig intelligens, eller noget i den retning. Mm. Jeg kunne bare mærke, at jeg havde ingen idé om, hvad de 10 ting skulle være, da jeg skulle lave den talk. Altså, jeg var totalt på bare bund. Så i stedet for, så lavede jeg 10 problemer, eller 10 fejl, du kommer til at lave kunstig intelligens. Ja. For jeg kunne ligesom sige, okay, 100% de her fejl kommer alle, der arbejder med kunstig intelligens, til at gå ind i, og de kommer til at lave dem. Men jeg havde ikke kunne sætte ord på sådan rigtigt, hvad var løsningen på de 10 ting. Så det begyndte at bruge tid på at ligesom løse og bygge op, og sådan, hvordan skal man gøre det her, de her ting. Og jeg har faktisk også ambitioner om at skrive en bog. Jeg har skrevet den. Mm. Jeg er på tredje forsøg nu. Okay. Skrevet den på engelsk den her gang. Mm. Hvad hedder det? Og i forbindelse med det, og både det, jeg skulle finde ud af, hvordan skal man tilgå kunstig intelligens og skrive den her bog, så interviewede jeg så mange jeg overhovedet kunne komme i nærheden af og mødtes med folk, ligesom vi mødtes, og sådan prøve at lære af nogen, der sidder med det og får noget perspektiv på, så det ikke bare min måde at løse tingene på. Og, ja. Og så begyndte jeg at kunne sætte brikkerne lidt sammen, kan man sige, og begyndte at forstå, okay, hvad kan man med kunstig intelligens, hvordan skal man løse de her problemer, hvad er fælles udfordringer, og hvad var bare mig, der ikke kunne finde ud af det, agtigt. Mm. Så tænkte jeg, okay, jeg har den her viden, og der er en meget stor gruppe af mennesker, som nu skal i gang med kunstig intelligens. Og det er jo produktchefer, produktledere, og, altså projektledere, alle mulige folk ude i virksomhederne, både små og store virksomheder, skal til at arbejde med kunstig intelligens. Og de kommer 100% til at lave de samme fejl, jeg har lavet. Mm. Så der må nødvendigvis være en mega forretning i, eller i hvert fald en plads i markedet, til at hjælpe de her virksomheder, hjælpe dem i gang, eller gøre det for dem, hvis de ikke selv har mod på at gøre det. Og det var ligesom tanken bag Today, at prøve at bygge en virksomhed, som med den kompetence i ryggen, kunne sætte tingene lidt i system, og gøre det meget mere forretningsorienteret. For det var ligesom mit take på kunstig intelligens. Mm. Det var jo at være, i de sidste år af Paperfloor, var jeg direktør for det, og havde meget sådan forretningsperspektivet, selvom jeg holdt meget fast i produktet. Men kunstig intelligens er jo en teknologi, og det starter jo i altså teknikrummene. Det starter på universiteterne og nørderne, og sådan, og selvom jeg selv er nørd, så kan der godt være en ret stor der kan godt være et ret stort spring fra at få noget til at fungere på altså sådan prototypmæssigt, og så få det til at give værdi ud for retningen. Ja. Så det var faktisk min tanke med Today, at finde ud af, hvordan hjælpe folk med lige præcis den proces. Og jeg tror, jeg fandt en meget god vej derhen. Det jeg ligesom kunne se, var, at der var problemer med at få forretningsværdi, og så var der problemer med, at ting kun blev prototyper. Og der er meget usikkerhed i kunstig intelligens. Altså sådan, du ved, du arbejder med kunstig intelligens, så du ved, at sådan, i virkeligheden er det bare at lære algoritmer noget via eksempler. Og du ved ikke, hvor mange eksempler du skal bruge. Du ved ikke, hvilke eksempler du nødvendigvis skal bruge. Du ved ikke, hvordan du vil løse problemet. Og du ved ikke, hvad godt det vil virke, efter du er færdig. Og det kan man sige, sådan, det er fællesnævnerne. Mm. Og det, alle de fællesnævnere har til fælles, er, at de skaber usikkerhed. De gør det mega svært at bygge en business case. For hvis du siger til forretningsdelen, jamen, jeg kan ikke love dig, hvor godt det bliver, så jeg ved ikke, hvor mange penge vi tjener på det. Jeg ved ikke, hvordan vi vil løse det, så jeg ved ikke, hvad det koster. Mm. Så er det en ret svær business case, så er det ret svær at sælge ind. Og det, jeg så, var løsningen på det, det var at arbejde mega metodisk. Så jeg har bygget en metode, som jeg har stykket sammen, altså 20 stjålet fra dem, jeg interviewede, og det, jeg selv kunne se, var gav mening, det, jeg kunne læse på nettet. Og så har jeg prøvet at bygge en metode, hvor jeg ligesom har faseinddelt et AI-projekt, og så har lavet nogle meget skarpe checklister, som ikke nødvendigvis er så teknisk funderet, men er funderet på, hvad for nogle ting skal vi have tænkt over på hvilket tidspunkt, så vi ikke kommer til at skulle stå og lave en AI om. Altså, du ved, en meget, meget simpel ting, jeg arbejder med, er det her med kvalitet. Hvad er kvalitet? Hvor god skal en AI være? Hvor ofte skal den gætte rigtigt, før vi kan bruge den i forretningen? Det er, hvad hedder det? Hvis man gør det tidligt, så slipper man for at stå der med en AI, som
forretning, I gider bruge bagefter, ikke? Ja. Ja, nu slukker lyset herinde. Det ved, om det er sådan noget... Ja. Sådan der. Ja, fedt nok. Og det kommer vi nok lige til at gøre et par gange. Ja, ja. Ja. Okay, fordi, okay, så tror jeg, altså fordi jeg synes, altså nu er jeg jo selv, jeg havde min første deep learning kursus i 17 ude på DTU, og det, der var det allerede begyndt, at, altså kursus, antallet af kursusdeltagere var allerede begyndt at stige eksponentielt der, ikke? Ja, ja. Så det var, og det var ligesom en indikator på, at der, det er noget, der begynder at blive interesse for det her, ikke? Ja. Og det er derfor, jeg synes også, 2015, det er sådan relativt tidligt, føler jeg, ja, i sådan... dansk deep learning, machine learning, altså uden at vide det, fordi jeg var der jo ikke dengang, kan man sige på den måde, ikke? Men hvad vil du sige, altså, fordi jeg har en eller anden fornemmelse af, at for halvandet år siden, da jeg søgte job, ja, da jeg lige var blevet færdig som elektroingeniør i øvrigt, som intet, altså, eller det, ja, men som ikke er data scientist sådan i titel eller sådan uddannelse, der synes jeg, da jeg sådan kiggede på job inde på LinkedIn for eksempel der, versus nu, mm. Jeg ved ikke, jeg synes, der er sket et eller andet. Jeg synes, det virker som om, at der er rigtig mange virksomheder, der er sådan, nu skal vi sgu i gang, og nu skal vi have ansat nogle data scientists, og nu bliver der allokeret. Der har selvfølgelig også været corona. Jeg ved ikke, om det har noget effekt i det. Hvordan ser du det? Altså, jeg tror måske, jeg tager hul på en af de spørgsmål, jeg har allerede. Ja, ja. Jamen, jeg ser, at 100%, du har helt ret. Altså, ja, det, ja, hvad hedder det? Alle vil gerne have data scientists nu. Alle skal have en data science afdeling, og alle skal bygge kunstig intelligens. Hvad hedder det? Jeg tror, nogle gange er det en god idé, og nogle gange er det en dårlig idé. Hvad skal man sige? Ja, jeg ved ikke helt, hvordan man skal sætte ord på det, men når man bare sætter gang i en data science afdeling, så er det nødvendigvis ikke strategisk. Altså, ja, jeg ved ikke helt, hvordan... Det er bare tryk på innovationsknappen. Ja, det er, ja, det, bare tryk på innovationsknappen. Altså, sådan, man håber på, at der kommer noget magi ud af det. Og det er også lidt sådan, det der er problemet med det, nu ved jeg, hvordan det skal forklares, det er, at man prøver at bygge innovationen fra toppen af, og man prøver sådan at sige, okay, ja, nu skal vi have kunstig intelligens, fordi det har de andre, eller det har en stor forretningsværdi, og så ansætter man nogle teknikere, som har data science erfaring, data engineering erfaring, eller noget den retning. Og så har man ligesom data science afdeling, og så håber man på, at det går godt. Mm. Men man har ikke forståelsen for, hvad skal det kunne gøre, og hvor skal det placeres henne, og hvem skal eje projekterne bagefter. Alt det her, det bliver kæmpe. Hvor skal de slås ihjel? Ja, jeg synes, det synes jeg er meget sjovt at tænke på. Men ja, hvad hedder det? Hvad med for eksempel, okay, lad os lige tage tilbage til 2015-16 for eksempel. Hvor mange jobopslag var der der med nogen, der søgte en data scientist, som kunne arbejde i for eksempel i TensorFlow eller PyTorch, tror jeg engang var en ting dengang. Men, ja, men sådan, hvor stor efterspørgsel var der på de kompetencer på det tidspunkt? Altså, der var ikke efterspørgsel, som jeg husker det. Okay. Ja, og jeg tror, for jeg kan også huske, da jeg startede på deep learning, der var det sådan, vi skal have flere AI-jobs eller deep learning-jobs ude i industrien, og det var sådan, ja, en ting, som om, at det var der ikke nok af, eller sådan et eller andet. Og nu føler jeg bare, nu er der bare, altså, ja, ja, nu er der mere i hvert fald. Ja, ja. Jamen, det går helt sikkert den anden vej. Altså, okay, altså alle går i gang lige nu, specielt af de større virksomheder. Altså næsten pinligt at have en stor virksomhed uden at have en data science afdeling, ikke? Ja, data science afdeling. Ja, bare vent om 10 år, så hvad hedder det, har alle en blockchain afdeling. Ja, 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 selvfølgelig. Så må vi se, at den kan. Okay. Ja, okay, fedt nok. Jamen okay, fair nok. Du tænkte, det var lige sådan lidt om dig og din fortid og hvad hedder det, ja, og det du laver nu. Hvor langt tager du her today? Et år. Et år? Ja. Okay. Ja. Så du har også, det har været, det er varmt nu, emnet, og du har ramt ind i noget, virker det til, eller sådan? Ja, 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 det føler jeg har. Og altså, jeg føler, jeg rammer ind i sådan en lidt kaotisk tid, hvor alle skal finde deres fødder i det. Ja. Og jeg skal også finde mine fødder i, hvad skal jeg overhovedet levere som produkt? Hvad har folk brug for? Har folk brug for, at jeg kommer med en færdig AI, når de har et problem? Og hvorfor skal de overhovedet bruge AI? Altså... For det, der også er ved at ske, er jo, at mange AI-løsninger bliver bygget ned i standardsoftwaren, så man kan også hurtigt komme til at bygge noget, som allerede findes i et eller andet ERP-system, ja, eller kundesystem eller sådan noget. Og det skal man jo også passe på med, så man ikke går... Altså, det var ansvaret, ja. Ja, præcis, mm, ja. Okay, jamen så lad os prøve at relatere lidt tilbage til overskriften for den her podcast. Ja. Hvordan står det til med AI i Danmark? Det ved jeg også, du lavede et LinkedIn-opslag, ja, med, inden du skulle hen. Ja, og der var nogle svar derinde også med, hvad folk tænkte. Ja. Men hvad tænker du? Jeg tænker, min sådan et meget bredt spørgsmål. Ja, ja, så får du også et bredt svar. Ja. Det er kaotisk og optimistisk. Okay, ja, ja, okay. Ja. Man kan sige sådan, fordi det vil snakke, alle kommer igennem, alle kommer i gang lige nu på en eller anden måde. Og jeg skal holde en workshop i morgen sammen med nogle større virksomheder,
hvor jeg sådan har prøvet at sætte dem lidt i kasser. Jeg har interviewet dem inden, og så prøvede jeg at sætte dem lidt i kasser, og så har jeg fundet ud af, at der er ligesom 3 eller 4 arkegrupper. Der er sådan de af virksomheder. Ja, af virksomheder. Der er sådan de nysgerrige, de vil rigtig gerne i gang, og de sådan, deres tanker går meget på, hvordan kommer vi i gang? Hvad kan man med kunstig intelligens, og er det overhovedet for os? Og de kigger lidt på det, men de lurer passer lidt og sidder lidt der tilbage. Og så er der sådan opportunisterne. Det er sådan dem, der er, hvad skal man sige, de er gået i gang, og de har fuldstændig tilfældigt valgt et eller andet projekt. Altså, det kan være, at en eller anden fra IT har synes, sådan, det var mega spændende, eller de havde et eller andet problem, så de tænkte, det bruger vi bare AI på. Altså, er det ikke nødvendigvis det rigtige? Og de har ikke nogen metode for at gøre tingene ordentligt. Altså, en af de ting, jeg også har set i de her lidt opportunistiske virksomheder, er, at de har ikke nogen... De har ikke rigtig nogen måde at arbejde med kunstig intelligens på, hverken i deres data science afdeling eller i forretningen. Så tingene kører sådan lidt, som folk lige føler for det den dag. Ja. Og det er jo okay, for man kommer hurtigt i produktion typisk, eller hurtigt i prototypeniveau i hvert fald. Men når man så skal vedligeholde det bagefter, og den data scientist, der lige lavede den løsning, han har sagt det op og fået jobbet et andet sted, og så skal der udvikles videre på det, så sker der typisk det, at man ender med at bruge 80% af sin energi på at vedligeholde løsninger, og 20% på at lave, nye løsninger. Og når jeg hører virksomheder sige det, så kan jeg virkelig genkende det fra Paperflow, hvor jeg stod i præcis samme situation på et tidspunkt, og tænkte sådan, vi laver slet ikke noget nyt, vi laver bare vedligehold og prøver at holde det levende, vi har. Og det var hårdt arbejde til ud af. Men så har vi den tredje gruppe, som jeg ikke helt, jeg møder ikke så mange, men det er sådan de strategiske. Det er selvfølgelig dem, der arbejder metodisk og har en årsag, når de ser muligheder for AI, så ved de hvorfor de vælger at gå med et AI-projekt, og hvorfor de ikke gør, og de prøver at arbejde disciplineret med AI. Altså de prøver at lære det som organisation at forstå, hvad kan man med kunstig intelligens, og ikke bare AI-afdelingen, måske nogle enkelte i ledelsen, men hele virksomheden, ikke? Og allerbedst, hvis man kan starte fra bunden af. Ja. Ja. Og så har jeg sådan 4 gruppe, som jeg har mødt en gang imellem, men som nok ender tilbage i de andre 3, altså som er sådan den afvisende gruppe. Okay. de kontroversielle. Ja, det er. Dem, der ikke vil have AI. Dem, der ikke vil have AI. Jeg har fået fra en ret stor dansk organisation, jeg snakkede med dem, og så sagde de, det der AI, det er ikke for os, det har vi prøvet, og det virker simpelthen ikke. Den teknologi er ikke klar. Altså når jeg lige gravede ned i det, så kunne jeg se, at de havde lavet nogle forsøg, som var grebet an, som man ville gribe det an første gang. Og jeg håber ikke, at sådan, jeg håber ikke, de har det sådan med at køre på cykel. Eller nej, okay. Nej, så får man ikke lov at køre anden gang. Men det kræver da også nogle balls at sige, vi skulle ikke have AI. Det gør det. Det var lige før, man ville sige det. Ja, men man kan så sige, at AI bliver typisk givet til IT-afdelingen i en virksomhed. Ja. Og IT-afdelingen er faktisk paradigmemæssigt modsat AI, fordi det går op i sikkerhed og stabilitet og kosteffektivitet. Ja. Og man kan sige, at kunstig intelligens er eksplorativt, og når man skal i gang med det for første gang, så bliver det bare ikke billigt og stabilt. Det tager nogle forsøg at nå dertil, ikke? Men det skal jo stadig udstilles på sådan nogle API'er og på software-måden, kan man sige. Ja. Så på den måde giver det vel meget god mening, at det er i software, eller hvad? Ja, altså... Ja, det er et godt spørgsmål. Altså, jeg har ikke fundet sådan den præcise løsning for det. Mm. Og jeg kan se, at nogen sætter det ind som en fast del af IT, og nogen sætter det ind som en separat afdeling. Og der er totalt for og imod. Altså, hvis data science sidder for sig selv, og ikke er en del af IT, så bliver det meget hurtigt. Det leverer altid noget lort narrativet. Ja, ikke? Altså sådan, det kommer ikke til at virke i produktion. Fordi de forstår ikke, hvordan man sætter i produktion. Ja, så præcis. Det er min oplevelse i hvert fald, hvor mange data scientists, at de er frustreret. Ja. Ja. Eller måske det mere deres chef, der er frustreret over, at de kan skubbe det ud, så de andre kan bruge det. Ikke? Ja. Okay. Ja. Spændende. Ja. Men det er også sjovt, fordi nu er jeg jo her på Ekstrabladet, hvor vi sidder og... laver meget sådan løsninger, der skal ud på sitet og skal fungere i selve produktet og så videre. Men før det, der var jeg jo i Oticon. Ja. I deres research and development afdeling, hvor jeg sad og lavede sådan noget lydalgoritmer og sådan noget. Ja. Med deep learning også. Og det er to forskellige ting. Ja. Altså fordi det er jo research i virkeligheden, ikke? Hvilket at det er jo også meget det, som deep learning også er meget i øjeblikket på mange universiteter og også i mange virksomheder og så videre, ikke? Og der er ikke samme krav til
at det skal ud og skabe super meget værdi i morgen eller sådan et eller andet. Der er det mere sådan noget med at prøve at få det fucking til at virke, ja, for det første, og så få lavet en prototype, som forhåbentlig virker, og så, så kan man overveje, om man vil sende det videre, og om det kan gøre selve produktet bedre. Ikke? Ja. Så det er sådan lidt mere, det er mere sådan en eksperiment, der er det sådan okay at være eksperimentel. Ja. Der er det, ligesom, det er jo research and development, ikke? Altså det er jo ligesom præmissen, kan man sige, for arbejdet. Ikke? Mm. Hvor at, jeg kan godt mærke her, der er altså også en fordel, det der med at kunne skubbe det hele vejen ud. Ikke? Ja. Ja. Og det tror jeg faktisk, er en, det oplever jeg i hvert fald, er en meget kulturting. Altså en virksomhed, der ikke har kultur for R&D, kommer ikke til at lykkes med det her. Altså sådan, det bliver lidt som at, jeg ved ikke, hvordan man skal sige det, at sådan, sætte en lidt sådan mærkelig dreng ind i klassen lige pludselig. Ikke? Ja. Altså sådan, der er slet ikke, altså han passer slet ikke ind i kulturen. Sådan, ja, og det er lidt det, der sker, når man tager en R&D tilgang i en ikke-R&D-venlig kultur. Mm. Og det er, hvis min opfattelse er, hvis ledelsen ikke snakker om, at der er en kulturkløft, imellem den nye teknologi og den måde, vi plejer at gøre tingene på, så kommer det ikke til at virke. Altså, ja, så bliver det bare en mærkelig, ja, det er jo også meget spændende, fordi det er jo to forskellige kulturer, virker det også meget til, ikke? At det er sådan udviklingssoftware kulturen, eller hvad man skal sige, den er jo gammel, altså, men ja, relativt gammel efterhånden, og der er der altså faste måder at gøre til, eller det udvikler sig jo selvfølgelig også. Ja, ja. Men ja, som du også selv siger, kaotisk og optimistisk, ikke? Altså, og det, ja, her, det er jo bare sådan, yeah, state of the art, AI ud over det hele, og, men hvordan fanden gør vi egentlig lige? Og, det skal vi nok finde ud af, og så videre, ikke? Ja. Så det virker lidt som om, at det sådan skal finde på plads, i hvert fald. Ja. Men jeg synes bare, jeg har lagt mærke til det der med, at der er forskel på research and development, og så at nærmest at blive set som en del af software-teamet, bare, ja, med machine learning, ikke? Ja, ja, præcis. Og der kan jeg godt mærke, at nu jeg er jo uddannet med en professionsbachelor i elektroteknologi, ja, det der svarer til en svagstrømsingeniør i gamle dage, ikke? Ja. Og jeg har sgu ikke lært, hvordan man deployer en eller anden service på AWS eller et eller andet. Og, nej. Og altså, jeg har lært, hvordan man laver Fourier-transformationer, beregner spektrogrammer og fjerner støj fra signaler og laver machine learning og sådan nogle ting, ikke? Ja. Lidt mere scientific tilgang til det. Netop den her research, eller research and development-agtige ting, ikke? Ja. Og det er også mit indblik, at der er mange, som er data scientist i dag, som faktisk er metrologer, eller fysikere, eller matematikøkonomer, eller sådan et eller andet. Der, ja, har vi selv nogle stykker af her på EB, ikke? Ja. Hvor at det virker som om, det er sådan lidt en, der er kommet sådan lidt mere organisk element ind i det der web-halløje der, fordi at så har man de der modeller, som skal, ja, som skal, man skal håndtere, ikke? Og, ja, ja, ja. Ja, det er meget sjovt, men det er altså sådan, i virkeligheden er sådan, data science er også bare sådan, kunne håndtere store datamængder med små signaler og små, ja, støj, med meget støj, ikke? Mm. Så ja, jeg tror, det er meget sundt, at det kommer fra de forskellige steder. Ja, hele data engineering-delen, ja, er også kæmpe. Ja, altså, den er også kæmpe stor. Og det er bare, ja, sådan, my data engineering, det er bare sådan, det ja, må du få nogle andre, altså, det, lige som det er nu i hvert fald, ikke? Ja. Men også for eksempel, jeg tænker på sådan en virksomhed som Novo Nordisk for eksempel. Mm. De har jo selvfølgelig en kæmpe research and R&D afdeling, ikke? Ja. Hvor de sidder også og bruger deep learning til at prøve at, jeg har helt fattet alt det der bioinformatics, eller hvad de kalder det, men sådan, så prøver de at lave nogle nye drugs eller nogle et eller andet, ja, med deep learning, ikke? Men så var jeg samtidig også, jeg var til et arrangement her i sidste fredags, hvor der var en, der holdt et oplæg fra Novo Nordisk, ja, hvor der også var den her sådan business-del af det. Ja. Sådan noget med at optimere processer og alt sådan noget, som du også snakker meget om, når du sådan udtaler dig i podcast og på LinkedIn og sådan noget. Ja. Og det er, jeg kunne forestille mig, at der er mange ting, som du snakker om, for eksempel, som ikke vil gå, altså, hvor det er sådan lidt lige meget i Novo Nordisk Research and Development afdeling. Ja, ja. Ja, men det er vigtigt. Altså, det er ligesom om, der er forskel på virksomheder, hvor at teknologi er kerneproduktet. Ja. Altså, det er produktet. Det, ja, handler om at få det her stykke teknologi til at blive så godt som muligt, sådan så vi kan være bedre end de andre og skubbe grænserne osv. Ja, ja. Og så er der den der organisationsimplementering, optimering. Nu har vi en ny teknologi, nu skal vi have noget værdi ud af den. Ja, altså, ja. Er det? Altså, der er kæmpe, kæmpe stor forskel. Og for lige at hoppe tilbage sådan til altså noget det med de her data science. Altså, jeg snakkede på et tidspunkt med en data science, en der kørte afdelingen i en større virksomhed, og hun sagde,
at vi skal faktisk lige finde ud af, hvorfor vi overhovedet eksisterer. Det synes jeg var lidt sådan, the why. Ja, the why. Og det var sådan, selvom det lyder sådan lidt mærkeligt, så føler jeg, at hun er lidt foran de andre, fordi hun er nået til der, hvor hun stiller spørgsmålet. De andre er ikke nået til at stille spørgsmålet endnu. Ikke? Mm. Og det skal man jo også, hvis man sidder i nogle nordiske research and development, være helt skarp på. Hvorfor findes vi, og hvad er vores position? Yeah. Jeg har også hjulpet en anden virksomhed, som selvom at de havde en kæmpe stor R&D-afdeling, meget lige Novo Nordisk faktisk, med machine learning og deep learning, så får resten af forretningen ikke lov at snakke med dem, fordi de skal bruges på kerneproduktet. Det er jo den vigtige del. Oh. Og så back office, de sejler bare i papir og manuelle processer, ikke? Jo. Men det er sådan, det tror jeg skal tages forskelligt. Men man kan sige sådan, jeg plejer at dele op i, at man kan ligesom angribe kunstig intelligens som en disciplin, eller som nogle løsninger. Og hvis det er en disciplin, som det jo skal være, når man laver noget i kerneprodukt, hvor det virkelig sådan, der skal man forstå teknologien, og man skal sådan, alle, der sidder og arbejder med den, skal forstå, hvad kan den, og hvordan bruger vi den, og hvorfor bruger vi den, som vi gør. Hvor i en løsningsorienteret del, som kunne være i backoffice, der vil man bare kigge på en business case og sige, jamen, hvis vi installerer det her software, eller hvis vi får lavet en løsning, der kan optimere den her proces, hvad vil det så give os i sidste ende? Ja. Men der er ikke særlig mange, der er nået dertil endnu, hvor de spørger sig selv, skal vi lege med det her som disciplin, eller skal vi bare købe løsninger og være gode til det? For det er også i mange IT-afdelinger, det er også en god ting, bare at være god til at købe de rigtige løsninger. Ja. Det kan man komme langt på. Mm. Eller, ja, så det kan sikkert spare ind for en masse penge og tid og alt muligt, fordi med vedligehold og ja, ressourcer, udviklingsressourcer og sådan noget. Ja, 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 præcis. Ja. Ja. Og ja, det er også en disciplin at fjerne de rigtige løsninger. Ja, som du også, det synes jeg var snart, det snakker jeg faktisk med mine kollegaer om, jeg hørte, fordi jeg skal lige lave research, nu har jeg fulgt dig noget tid, ikke? Og jeg har også godt hørt AI i din forretning, hvor du også har været med, hvor du også siger det her med, at man skal have en, og det var sådan, det kom sådan lidt bag på mig sådan, man skal også beslutte, hvornår man ligesom kan slå projektet ihjel igen. Ja. Nej, hvad? Ja. Det kan man da ikke, det kan du da ikke, du skal ikke slå det ihjel igen. Ja. Men, men netop det her med, at være ops på det, der kører derude, og husk at genbesøge det og sådan nogle ting, og så skal vi lige have tændt. Ja. Nej, nu er den helt død, eller hvad? Den er helt død. Sådan der. Ja, sådan der. High tech. Vi må lave noget AI, der lige kan styre det der. Ja. Ja, men det kan bare huske, at jeg blev... Men det fede, det er faktisk, det er også fået ud af, og der gik og lavede alle de her interviews. Det kom faktisk fra en, som har arbejdet med satellitter. Okay. Det fortæller du også. Ja. Og det fede er jo, at så giver det super god mening. Altså selvfølgelig skal du vide, hvornår din satellit falder ned. Og det giver også god mening i AI, men det giver rigtig god mening i forhold til at forventningsafstemme mellem dig som tekniker og forretningen og sige sådan, altså hvis du skal bygge noget, der skal holde i produktion i 10 år, så er det jo en ret svær ting, fordi det skal jo kunne integreres med alle mulige andre kommende IT-systemer. Men hvis du skal, hvis kun skal holde det halvt år til et år, så altså fuld gaffetape, og så bare få det op fuld og køre. Fuld gaffetape, ja, nice. Men jeg kommer til at tænke på, hensyn til det der med R&D og organisation, proces, værdi i AI og sådan noget. Mm. Jeg tænker, du bliver jo ikke kaldt ud til en research and development afdeling ude i Novo Nordisk, hvor de udvikler proteiner og sådan noget, fordi der er det jo scientific computing, der er det jo research og development, der er det jo sådan nogle ting her, ikke? Ja. Og det er lidt ligesom om, at data science og alt det der, det er ved at komme ud af skabet, ud i virkeligheden og altså jeg vil sige sådan, altså det, jeg skal ikke ud i de her R&D-afdelinger som udgangspunkt, hvis de allerede arbejder med meget deep learning og kunstig intelligens. Det er der nogle klogere end mig, der skal gøre det. Men det er også en helt anden disciplin. Men på den anden side, så har jeg faktisk lige holdt nogle kurser, hvor jeg har undervist i landbruget, hvor de har nogle sindssygt dygtige statistikere og fagfolk, som altså arbejder virkelig sådan R&D-agtigt med, hvordan får vi planter til at vækste bedre, eller grise, eller et eller andet. Selvom de virkelig er stærke i R&D og deres faglighed, så når man kommer ud og fortæller om kunstig intelligens, så er det stadig helt nyt for dem. Fordi det er en helt anden vinkel på noget, som de måske lidt kender, men det er... Altså det giver dem et helt perspektiv, ikke? Jo, det var sjovt det der, jeg holdt det oplæg i fredags om NLP. Og jeg havde bare sådan, jeg beskæftiger mig meget med NLP og meget med deep learning og så videre, hele tiden og altid, ikke? Jeg sover også og familie og sådan noget, ikke? Men det er bare sjovt, det er sådan lidt forbandelsen af ingeniørens forbandelse på en måde, fordi uanset hvor meget man gerne vil tale, så folk forstår det og er god til at formulere det, man ved og sådan noget,
Så når man beskæftiger sig så meget med noget, så kommer man til at tage det for givet, at alle ved det ja. Samme som en selv. Ja. Og der var jeg også, da jeg holdt oplæg der, der spurgte jeg til den til at starte med. Ja, det var et oplæg, der handlede om NLP, historien om NLP de sidste 20 år, ja. Og hvordan det havde udviklet sig. Og så spurgte jeg sådan til at starte med, hvor mange af jer ved, hvad NLP er. Ja. Og det var der faktisk en del af dem, der ikke vidste. Og sådan ja, tænkte, ja. Okay, fair nok. Så skulle man jo... Så regnede man bare med, at alle vidste, og så skulle man alligevel... så man skal også... Ja. Jeg kan ikke huske lige, hvorfor jeg sagde det her. Men, det var fordi det der med, at det er ikke alle, der ved det. Ja. Og det tager man for givet, når man ved det. Ja, det gør man. Det gør du sikkert også. Jamen, nu er du selvfølgelig ude mange steder og vant til at kommunikere. Ja. Men jeg kunne forestille mig, at du stadig gør det en gang imellem. Der er ikke en eneste workshop eller præstation eller undervisningsgang, hvor jeg ikke starter med at fortælle, hvad er kunstig intelligens, hvad er definitionen. Ja. Og det er faktisk fordi, at... Selvom at de alle sammen ved det, så kan de godt sidde med forskellige definitioner ja, også. Ja. Og det har jeg prøvet så mange gange. Man skal alignes på en eller anden måde. Ja, det er det. Ja. Og sådan, altså jeg plejer bare at kalde det fælles sprog. Sådan, alle skal have det fælles sprog, og alle skal have den samme idé om, hvad er det, vi snakker om nu. Og jeg prøver, når jeg snakker kunstig intelligens, så er det næsten en til en med machine learning. Ja, ja. Og andre sidder og tænker sådan, jamen det skal være deep learning, eller hvad hedder det, eller... Det er automatisering. Jeg faktisk nogle gange så laver sådan nogle Kahoot, hvor jeg sørger for at få folk til at skrive, hvad forstår du ved kunstig intelligens? Og typisk er det meget sådan brugsorienteret, så det er teknologi, der automatiserer for at sige. Men det forklarer ikke så meget om, hvad der foregår nede i. Ikke? Nej. Ja. Hvad forklarer du så, når du siger, når du ligesom skal sætte den samme, give den samme forståelse til folk om, hvad ja. AI, machine learning, whatever. Ja, ja jamen der jeg plejer at sige, at det er en and. Det er en and. Det er ikke så slemt. Det er ikke så slemt. Jamen, du kender det udtryk, hvis det går som en and, og lyder som en and, og ligner en and, så er det en and. Ja, okay. Og så giver jeg så de fælles træk, jeg sagde mig også det før, men det her med, at du kan ikke forudse teknologien, du lærer fra eksempler, og du prøver at simulere en menneskelig handling eller opgave. Og det er sådan set det. Og hvis den mest dominerende er sådan her, at du lærer fra eksempler, i stedet for fra instrukser, som man typisk gør i IT. Hmm. Og det er bare det. Og det giver sådan en, så har vi ligesom, så vil det blive glade med, om det er deep learning eller ej, eller om det er regression i Excel. Ja, ja. Det betyder egentlig ikke så meget. Bare det virker. Ja, bare det virker. Og det har de her fælles træk, fordi det er de fælles træk, der gør, at man skal arbejde med det på en bestemt måde. Hmm. Næste spørgsmål. Ja. Hvor, det har vi måske berørt lidt og sådan noget, men hvor langt er virksomhederne nok mest, altså tænker jeg, ved godt at Facebook og Google og sådan noget, de er rimelig langt og sådan noget, ikke? Ja, ja. Men i Danmark, hvor langt er virksomhederne, er der sådan nogle, altså du skal selvfølgelig ikke sidde og name drop virksomheder og sådan noget, fordi det ja. Ved jeg ikke, men sådan, er der nogen, der er mere førende end andre, er der nogen, der bare sådan virkelig, hvor du kommer der ud, eller hvor du, der kommer du så nok ikke ud, hvis de er totalt førende og alt muligt, men ja. Er der nogen, der bare, du ved, ja, Ekstrabladet er helt... ja, okay, selvfølgelig. Ja. Ej, men ja. Ja. Ej, jeg vil sige sådan, at det er meget forskelligt. Altså, der er nogen, der klarer sig rigtig godt og virkelig har fået teknologien ind i maven. Og så er der nogen, der er altså, helt sådan tilbage og slet ikke startet nu. Og det sjove er, at de er i samme branche typisk. Altså, sådan, det er ikke sådan, der er ikke en branche, som bare sådan, det kører bare. Det eneste, der er sådan... der har, de har muligheden, det er måske bankerne, men de er reguleret så meget, at de har så mange udfordringer med at bruge kunstig intelligens. Mm. Det er faktisk ret svært for dem, fordi de skal forklare alle beslutninger, og hvor dataen kommer fra og sådan noget. Så deres projekter er 10 gange sværere end os andre. Ikke? Jo. Men jeg vil sige, der er mange, der gør det rigtig godt, og der er også startups, der gør det altså helt vildt godt. Jeg ved ikke, fordi jeg tænker, de har gode forudsætninger for at tage den fra bunden og op, ikke? Ja. Og gøre det rigtigt for til at starte med. Ja, præcis. Ja. Og de får folk, der sådan ikke skal deale med at en større organisation, og hvor kommer data ind fra? De starter jo helt blankt papir. De bygger det op fra starten af, sørger for, at de rigtige datakilder bliver kommet ind fra starten af, og så videre. Ja, præcis. Og jeg vil sige, der findes også nogle, konsulenthus, som faktisk også gør det rigtig godt. Mm. De helt store, det er faktisk også nogle af de store, som leverer nogle rigtig fede løsninger. Og du har også set Corti, som de har fået. Nå, ja. Ja, det er, altså, det virker som om, det er, altså nu har jeg snakket lidt med dem, men det virker som om, de gør det rigtig. De gav også oplæg til det arrangement var i fredags, hvor de lavede, så ham, der var derude, han lavede en live demo. Ja, fedt. Sådan en, hvor de havde... tagede de servicen kørende, og så var der en fra publikum, der skulle komme op, og så legede man, at man var til lægen. Ja. Og så kunne man sådan live se, at den er det var sgu ret vildt. Ja. Den ligesom diagnostiserede. Ja. Ja. Det er ret vildt. Ja, så der er jo nogen, og der kan man sige, det er jo også en virksomhed, hvor at AI og machine learning, det er core produktet, ikke? Ja. Så det er ligesom, hvis ikke de har styr på det, så har de ikke, altså...
så er det ligesom... Ja, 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 præcis. Og det er jo faktisk ret sjovt. Hvad hedder det? Fordi der er jo nogen af, der gør det rigtig godt i startup. Men for nylig var der en undersøgelse, der viste, at 40% af de AI-startups, der findes, ikke har noget AI overhovedet. og det er jo ret sjovt. Men nogle gange, så sådan, måske er det også okay. Sådan, selvfølgelig det er altid det snyd at sige, at man laver AI, når man ikke gør. Men er det så vigtigt? Altså, jeg plejer faktisk tit at bruge det eksempel med, du kender Mechanical Turk, som er sådan... Det er sådan en skakspiller fra 1800-tallet, en skakcomputer fra 1800-tallet, der blev sendt rundt alle mulige steder og spillet. Jeg tror, den spillede mod Napoleon eller et eller andet, eller Benjamin Franklin eller sådan noget. Og selvfølgelig, efter den havde spillet mod alle mulige, og den havde været totalt kendt, så finder man noget, der bare sidder en lille mand indeni og spiller skak nedunder, ikke? Så var mega god til at spille skak. Ja. Men ja, og det er jo sådan, men oplevelsen var måske den samme for dem, der brugte den. Og det var jo samme måde, Vivino virkede på i starten med, der sad nogen og slog vinen op, skyndte sig at google og hvad hedder det, finde ud af, hvad den hed. Og i Paperflow havde vi også folk, der sad. Det havde vi så som et ekstra produkt, hvor der fik man tjekket sine ting af. Og så var det meget bedre scannet, end hvis det bare var en hvad hedder det, de sidder der stadig, hvis det bare var en AI. Og så brugte vi den data selvfølgelig til at samle ind og sådan bygge modeller, så vi fik helt vildt meget god data. Og spørgsmålet var sådan, den diskussion havde vi jo altid, er det vigtigt for kunden, om det er AI eller ej? Altså det har jo bare et forretningsproblem, de skal have løst. Ja. Ja. Der er selvfølgelig noget marketing i det og sådan noget, ikke? Men, ja. Var der nogen sådan tilbage i 2015, lad os bare sige det, ja. Hvor der var nogen, der sådan, altså var der nogen sådan danske virksomheder, som arbejdede aktivt med at få implementeret AI ind i forretningsprocesser eller i et eller andet produkt eller sådan noget? Eller var det sådan fuldstændig uset på det tidspunkt? Jamen, jeg var ikke rigtig i berøring med det. Sådan, har nok været nogen, der har lavet sådan nogle, altså meget regression og... Ja. Ja. Men altså, Google og Microsoft, de har været i 10 år foran. Jeg tænker også tit på alt det forskning, der kommer ud af Google og Facebook og dem alle sammen der. Ja. Det er jo i virkeligheden bare løsninger på deres problemer. Ja. Altså, hvor mange er interesseret i sentiment analysis, for eksempel? Ja. Altså, det kan man da godt finde nogle use cases for, men det er jo fordi... at Facebook for blandt andet har så mange brugere, der og Twitter og sådan noget, har så mange brugere, som hater og altså, er toxic på internettet, ikke? Ja. Så de har en kæmpe interesse i det, hvor at, så jeg tænker tit, at de teknologier, vi får af dem, som bliver open source, det er tit bare løsninger på deres problemer, ikke? Ja. Som vi så håber, vi kan bruge i vores løsninger også, ikke? Ja, præcis. Ja, det er meget sjovt. Ja. Okay. Hvad hedder det? Som sagt, jeg er jo rimelig ny i sådan helt, altså jeg er jo rimelig nyuddannet osv. Og jeg hører rigtig meget ind på LinkedIn, og rigtig mange, der snakker om AI og machine learning og sådan noget, at de siger, åh nej, ikke det buzzword igen, og det er bare snak, og hvornår altså, ser vi det, altså så videre. Men det er måske også, fordi jeg udvikler det. Ja. At jeg føler ikke, det er buzzword, fordi jeg sidder med det hver dag, og jeg sidder og laver det sådan til hverdag. Ikke? Ja. Men det der må jo komme et sted fra. Har du et bud på, hvorfor at AI er et buzz, altså bliver opfattet som et buzzword af så mange? Ja, jeg tror, svaret er, at vi har så forskellige definitioner. Og det er jo mega nemt at synes, at noget er et buzzword, hvis du har en definition, som noget skal passe ind i, og nogle andre kalder noget AI, som ikke passer ind i din definition. Det er lidt ligesom det her med, at nogen vil sige, at det er kun AI, hvis det er deep learning. Og så sidder du der og tænker sådan, nej, det er ikke deep learning, så det er ikke AI. De bruger det bare som et buzzword. Og så jeg joker også selv nogle gange med det. Altså, man plejer at sige sådan, AI bliver lavet i PowerPoint, og machine learning bliver skrevet i Python, ikke? Lige altså sådan, du ved. Så sådan, vi bruger det jo også som sådan en, det er AI, og så er det en eller anden lykkepille, du bare spiser, og så er du færdig. Ja, jeg tror, det er sådan et definitionsspørgsmål også, fordi det er så nyt, og der sidder nogen og tænker, AI, det er først noget, vi kan bruge om 30 år, og andre tænker, jamen, det er bare en teknologi, vi bare bruger, ligesom vi tænker, fordi vi bruger det hver dag, ikke? Og hvis du definerer AI som sådan en Skynet, så er der mange år til, ikke? Så, Terminator. Ja, ja. Præcis. Ja. Hvis man har set mange film, så... Er det rigtigt nok, så kan det gå kralt til. Ja. Men jeg har bare opfattelsen af, at der er mange, der sådan... ikke er tekniske og beskæftiger med det der, som har hørt mange præsentationer med nogen, som snakker meget om AI, og sådan, det skal vi bruge, og så videre, så videre. Og så er de træt af, at der ikke sker noget, eller det ikke viser noget på bundlinjen, eller sådan noget. Er der også et element af det i det? Er der nogen, der sådan
der bruger det til at til at være seje eller sådan noget, et eller andet, ikke? Ja, det er, og helt sikkert, altså det er jo altid sådan, når der er en ny teknologi, der kommer frem, så er der jo nogen, der prøver at presse den ind alle mulige steder, og sådan, kan vi ikke bruge den til at løse de her problemer? Og så sidder der nogle domæneeksperter i de problemer og siger sådan, jeg kan løse det der problem på 10 minutter med min standardteknologi, som er herovre, ikke? Og sådan er det jo, når der er en ung teknologi, den løser problemerne lidt kejlet, og de standardløsninger, der var før, de gør det jo lidt mere, hvad skal man sige, sådan flot, når man Ja. Tror du ikke, der har været sådan en nu kommer jeg bare for det her med, at jeg kunne forestille mig, nu var jeg ikke så gammel dengang, det tror jeg ikke, du var, men der må have været en gang, hvor at det her med, at IT-systemer skulle ind, og EDB og Excel, og skulle ind i virksomheder og adopteres osv. osv. Ja. Det kunne måske være meget spændende at få en gæst på et tidspunkt, der kunne fortælle lidt om det. Ja. Men der må også have været et paradigmeskifte dengang med at få det her ind i virksomhederne. Ja. Få folk overbevist om, at det er rigtigt. Og der er sikkert mange, der har sagt, ah, men er det der, det er overhovedet ikke. Så det tænker jeg også må have været en proces i den grad at få det ind i virksomheden rundt omkring. Ja. Og det vil jeg sige, altså selvfølgelig er der altid plads til forbedring, men jeg tror, kunne forestille mig, at der er vi sådan rimelig godt, på sådan en rimelig stabil kurve nu her, hvor sådan, nu er det sådan standard, at alle har, altså det er meget adopteret, ikke? Kunne man forestille sig, at man er lidt i starten der med, jeg kunne forestille mig, at det er måske ikke den sådan machine learning, AI, data science bølgen er ikke lige så kæmpe stor og omsiggribende som det andet, men kunne man forestille sig, at man er lidt det samme sted, sådan ja, det kunne med godt. De her forskellige ting, hvor man også lige skal finde fodfæstet og finde ud af, hvad der er op og ned. Det tror jeg helt sikkert, og jeg tror sådan, selvom, altså jeg tror faktisk forretningsværdien bliver kæmpestor af det, fordi AI skalerer så godt. Men det, der, jeg tror, der gør, at AI bliver lidt nemmere at få ind, det er, at infrastrukturen findes allerede. Altså, du har allerede computeren og serverne og alle de her ting. Så det piggybacker lidt på det, der findes i forvejen, hvor at IT, det var sådan, okay, nu får du den her kasse stillet ind på dit kontor, du skal kigge ind i en skærm i stedet for på et stykke papir. Det er meget større omstilling, tror jeg, sådan både kulturelt og mennesket. Så jeg tror, den bliver snedet lidt ind sådan på en eller anden måde, ikke? Jo. Ja, okay. Ja. Men altså, jeg en af dem, jeg snakkede med dengang, jeg skulle finde ud af, hvordan det her hang sammen, det var en professor ude på KU, der hedder Fritz Heinklein, som jeg tror, han sagde til mig, sådan, altså alt det, der sker nu, er sket 3 gange allerede. Altså de teknologier, vi bruger, nogen vi bare hed frem på skufferne ude i universiteterne. Og jeg tror, DARPA havde sådan, det var sådan en amerikansk sikkerhedskonference, eller sådan en sikkerhedsting. Hvor de prøvede at sponsorere kunstig intelligens i 60'erne eller 70'erne, fordi at de fandt ud af, at når vi kan lave dræberobotter, så kan vi vinde alle mulige krige med dem. Ja, og så fandt de ud af, at det kommer ikke til at virke det her. Fed case. Ja, og så droppede de fundingen, og så gik det her gigantiske årlige arrangement fra at være mange tusind mennesker til at være 50 nørder, der stadig synes, det var spændende. Ikke? Ja. Og så var der ligesom en død periode, og så kom det tilbage, og så døde det igen. Og, ja. Så det er en infrastrukturting. Ja. At det er blevet så, og det giver god mening, altså det gør det jo virkelig. Ja. Fordi der er så mange, der er på nettet, der er så meget data, der flyder rundt omkring over det hele. Alle har en computer. Ja. Det tænker man jo ikke over, ikke? Man tænker sådan, men det kunne man også have lavet tilbage i 90'erne. Og sådan. Men det kunne man jo nok bare ikke, fordi der var nogle omstændigheder, der gjorde, at det ikke var lige så nemt. Ja. Ja, det tror jeg, både sådan infrastruktur, også computerkraft, og så sådan smartphones. Smartphones. Ja. Og nogle lidt sådan tilfældige ingeniøragtige løsninger, hvor man bruger activation function skiftet fra at være sådan nogle, sigmoid kurve til at være reluer. Og det var sådan, det var en lille teknikalitet, som gjorde, at vi fik meget mere ud af deep learning på meget kort tid. Og det virker sådan, det virker jo lidt tilfældigt, men hvis I ser det store billede, så var det selvfølgelig en ting, der lige pludselig var nogen, der fandt ud af. Mm. Så ting skal bare have den tid. Ja. Hvad hedder det? Er der jo mange folk, der er bange for AI? Sådan ude i verden, eller i Danmark, eller ude i virksomhederne? Kæmpe nej. Som du møder? Nej, det er der ikke? Det er der simpelthen ikke, og jeg er mega overrasket selv. Okay. De tænker ikke Skynet og Terminator? Det gør de simpelthen ikke. Altså, inden jeg holder workshops og sådan nogle ting, der præinterviewer jeg meget, meget deltagerne. Og nogle gange også nogle af deltagerne, når jeg underviser. Og jeg spørger altid, er du bange for AI, eller er noget, der bekymrer dig ved det? Og det dominerende svar er nej. Altså det er sådan 9 ud af 10, måske 19 ud af 20, der siger nej, det er de faktisk ikke. De er ikke bange for, at det tager deres arbejde. Nej, de jeg tænkte, der er også bange for at tage deres arbejde, bange for, at det over... Altså, ja, sådan, ja, det er de simpelthen ikke bange for.
måske automatisering generelt, hvis de sidder med nogle helt repetitive opgaver, så ved de godt, de er på vej ud. Men den automatiseringsbølgen har ligesom allerede været der, og de ved godt sådan AI, som, hvor det er nået til nu, kommer ikke til at gøre nogen stor forskel. Så de er ikke bange for, at det løber løbsk, og vi får en eller anden Skynet, der overtager verden eller et eller andet, og de er ikke bange for at miste deres job. Den eneste lille frygt, jeg møder, det er dem, der sidder på projekterne og hænger på, at det her projekt, der er baseret på AI, det også kommer til at give en, give en god værdi bagefter. Ja, return on investment. Eller? Ja, præcis. Ja, for det er jo sådan lidt, at den går lidt ondt i maven, når man ikke lige ved, hvad der skal til. Ikke? Mm. Ja, så det er den eneste frygt. Ja. Ja, okay, så folk er ikke sådan nervøse for... Tror du det? Jamen, det ved jeg ikke, altså fordi jeg synes bare, nogle gange, så bliver man overrasket igen. Jeg er jo så meget nede i selve suppedasen, ikke? Så det kan være svært for mig sådan at se det opfra. Også fordi, når man ikke har været inde i forskellige virksomheder og organisationer og sådan noget, så er det svært sådan ligesom at vide sådan nogle ting, ikke? Ja. Så jeg er egentlig sådan... Jeg forestiller mig alle mulige ting. Altså sådan, det kan da godt være, at der er nogen, der legit tror, at... Skynet, Terminator, et eller andet. Sådan ikke? Du kan prøve at løbe ned på redaktionen og råbe AI, og se, hvor mange der dukker sig. Ja. Åh, der kommer en AI! Men altså også sådan noget med, at vi har en PhD-studerende, som hedder Lukas, som i øvrigt var gæst i den sidste AI-ingeniør-podcast. Han har arbejdet på universitetet med text summarization. Ja. Altså tekstgenererende modeller. Ja. Og han siger, at journalisterne skal ikke være nervøse for, at det er AI, der skriver artiklerne. Ja. Fordi der er så mange quirks. Altså, du kan ikke sætte en AI til at skrive en hel artikel. Nej, nej. Ingen gang GPT-3. Fordi at der er, selvom det ser flot ud, og der er en masse sådan forståelse af verdenen, og hvad der sker, og politik og verdenssituation og sådan noget, i GPT-3 måske, så er der også bare nogle faktuelle ting, hvor at de er nogle østløgner, sådan nogle neurale netværk, ikke? De forstår ikke, at... der er mange ting, de ikke forstår i virkeligheden, ikke? Ja, okay. Jeg skal lige se her. Yes, hvad hedder det? Politik i organisationer, ikke? Hvis du er... fordi det er sådan... Altså, jeg har lyttet til mange af dine podcasts, og generelt sådan, hvad der er af podcasts om AI, selvfølgelig fordi, at jeg er interesseret i at høre, hvad markedet for det, eller hvad man skal sige. Ja. Men der er mange, der snakker om det her med organisationer. Ja. Og... ledere, og det skal komme fra toppen af, og det skal komme fra bunden af, og beslutningstagere, og ildsjæle, altså sådan, hvad foregår der? Altså, hvad, når du kommer ind i virksomheden, sådan, jeg kunne forestille mig, at du danner hurtigt overblik, eller sådan over, hvem er hvad, og hvem tager hvad, Ja, og det er faktisk en overraskende svær opgave. Altså, så jeg har jo kun lavet konsulent her de sidste år, og det er, det der med at forstå, hvem er interessenterne. Man bliver altid blindsided. Der er altid en eller anden interessent, der ikke er blevet oplyst. Stakeholders. Det lærte jeg engang i et kursus. De har en eller anden holdning. Eller sådan. Men jeg vil faktisk sige, sådan, politikken er okay nem. Altså, der er en stor villighed, både typisk i ledelsen, og i typisk bliver man båret ind i organisationen faktisk af en eller anden ildsjæl, der siger, det her, det skal vi, og på et eller andet bestemt projekt. Så de kæmper jo lidt vejen for en, kan man sige. Ikke? Ja, okay. Nice. Okay. Ja, det er meget fedt. Det, der så er udfordringen, det er, at... Og det der, optimismen kommer ind. Ja, der er optimismen. Ja. Der er kæmpe optimisme, og der er nogen, der tænker, det her, det er fedt. Okay. Ja, og ledelsen siger, jamen, du har ret, vi har også snakket om på bestyrelsen 3 gange, at vi skal have AI, men ved ikke, hvor vi skal starte henne. Så de er måske glade for, at der er nogen, der ligesom tager den chance et eller andet sted længere ned. Ja, okay. Altså det er selvfølgelig forskelligt fra virksomhed til virksomhed. Ja. Jeg oplever virkelig, at der er sådan en god banet vej, men så er der sådan den udfordring i, at et projekt skal jo, også teknologi skal jo både kontrolleres, og der er nogen, der skal have ansvar, de to ting er lidt sådan forskellige. Så alle vil gerne have, ingen vil have ansvaret for den kunstig intelligens siden, fordi de er jo heller ikke helt sikre på, hvad ender der med at ske her. Men alle vil gerne kontrollere det. Så du ved, der kommer mange holdninger ned i, men hvem er det, der har, lorten bagefter, hvis det går galt? Den er lidt svær at placere. Og folk vil gerne forstå det måske også. Og have en eller anden input, sådan så at de i hvert fald ikke kommer galt afsted, hvis det er. Ikke? Ja. Jeg har faktisk arbejdet med meget politiske organisationer, og de har jo den her lidt særlige ting, at man helst ikke går for meget op i det, hvis der er noget, der er gået galt. Mm. Det,
det snakker man ikke lige så meget om, sådan, hvor at i startups, det er det, hele, det eneste, vi snakker om, det er sådan, hvorfor dummer vi os der, hvorfor gør vi alt det her forkert, ja. For der er jo ikke noget, der virker, det er bare en præmis, hvor i politiske organisationer er man bare sådan, ja okay, det gik ikke godt, men nu fortæller vi den lidt bedre historie, og så gør vi det anderledes. Ja, ja okay. Så jeg ser faktisk ikke politik som sådan en kæmpe, kæmpe udfordring. Nej. Ja, det synes jeg faktisk ikke. Nej, okay. Ja. Fordi det aner jeg, altså. Jeg er jo bare sådan, det er jo noget, jeg skal til at lære alt det der, føler jeg lidt, ikke? Ja. Og jeg føler lidt, det er sådan et, på den anden side, så føler jeg også, at jeg føler mig meget privilegeret over, at jeg beskæftiger mig med det her, på det her tidspunkt. Ja. For jeg føler, at nu er jeg også meget aktiv på sociale medier, det har jeg haft erfaring med længe, så det er sådan noget, jeg øvede mig på lang tid. Og nu har jeg sådan bare overført det til det her, ikke? Ja. Og jeg føler, altså jeg synes, der sådan er, der er mange, altså der er et publikum for altså folk interesseret i at høre nogen snakke om det her, og folk er interesseret i at høre på folk, ikke? Og men hvem fanden skulle høre på en, der har arbejdet professionelt med det halvandet år, ikke? Ja, ja. Det føler jeg måske lidt er fordi at vi er sådan i lidt early stages på det her, at det man jeg kan altså der er overhovedet nogen der gider høre på mig aktivt, ikke? Altså det er jeg meget taknemmelig for, kan man sige. Ja. Det er ligesom at købe bitcoin i 2011 på en eller anden måde. Ja. Og så er man sådan jeg er geni, eller var jeg heldig, det ved jeg ikke. Ja. Hvad hedder det, sidste gang du var her på Ekstra Bladet, der sad vi og drank kaffe og snakkede, og der snakkede du lidt om det her AutoML, som du også snakker om lidt i AI og din forretning også, og som jeg også kender, som jo er en Google-løsning, så vidt jeg ved. Det er mere sådan et koncept, hvor concept. Google, det er bare dem, der gør det mest, eller som er aktive på det. Altså Amazon har det også, og Microsoft har også løsninger til det. Ja, okay. Men Google har sådan en bred palette, hvor man kan løse alle mulige forskellige typer problemer med, med AutoML. Og det er AI gjort super nemt, basically. Og deep learning, det skal lige sige, for der er mange, der vil tro, at så er det bare et eller andet, ikke selv. Men det er faktisk deep learning, og det er sådan ret hæftig deep learning, der bygger deep learning. Ja, og det beror jo på, at man kan, de har en masse ressourcer, en masse research og R&D på det her område, og de bruger en masse ressourcer på at træne nogle rigtig store modeller. Ja. Og så kan man ligesom bruge de modeller som udgangspunkt. Det kan man i øvrigt også. De typer modeller er jo open source, så det kan man også bruge der. Men så det her, i virkeligheden, så er den proces med at kunne træne et neuralt netværk til at genkende hunde og katte på billeder. For eksempel et problem, som ingen har snakket om før. den er sådan rimelig, altså den har man gjort så mange gange før, så den er rimelig standard, hvordan man gør det. Ja. Og så har de ligesom pakket ind i en løsning, som gør det ultra nemt. Ja. Det har du snakket om nogle gange, hvad hedder det, og der, jeg kan ikke huske, jeg tror måske, jeg postede den på LinkedIn, men hvad med sådan nogen som mig? Ja. Skal vi være bange for, fordi nu er alle, der er mange, der er bange for, at nu AI kommer til at tage deres job, ikke? Ja. Hvad hvis den, der også laver AI selv, også bliver bange for, at det kommer til at tage deres job, ikke? Skal data scientists være bange for, at sådan noget AutoML gør ens kompetencer irrelevante på et tidspunkt? Ja, altså jeg ville opdatere min LinkedIn og søge. Ej, det skal I faktisk ikke. Altså jeg tænker faktisk en del over det, sådan, hvordan skal man overhovedet forklare det? Men det jeg egentlig ser, det er, at AutoML gør, at rigtig mange use cases bliver meget, meget billigere at løse. Og ikke kun de use cases, som du potentielt sidder med, men også cases, som overhovedet ikke var i nærheden af at kunne blive løst med AI. Fordi at det ville simpelthen bare koste for mange penge. Mm. Så det, der sker, det er, at mange, mange flere projekter kan blive rentable, så altså mange flere AI-projekter bliver sat i gang. Og da mange flere AI-projekter bliver sat i gang, så er der også meget mere dataindsamling. Det gør dataindsamling meget billigere. Det gør, at der er meget mere data til rådighed. Og i sidste ende, så bygger det bare et fundament under økosystemet, som er AI. Så jeg tror faktisk i virkeligheden, nu er jeg sådan ægte fremtidsforsker, og faktisk er jeg slet ikke fremtidsforsker, hvad hedder det, men det du er livsstilsforsker, du kan være med i kendertype, jeg kan kun se data scientist, hvad hedder det, så der bliver mega mange projekter, som pludselig kan lade sig gøre, og mega meget data, og fundamentet bliver ligesom bygget op, så der vil helt sikkert komme mange flere andre AI-projekter, som ikke var tilgængelige før, fordi nu er dataen der bare, fordi at alle de her auto-AI-projekter har gjort, at alt dataen bliver meget mere tilgængelig og meget billigere at samle ind. Og man kan sige sådan, man kan måske sammenligne det med WordPress, altså auto-AI er bare, det er bare AI'ens WordPress,
Og det ja. Er sådan, så, ja, ja, men det er faktisk meget god pointe. Ja. Ja, ja, og det er ikke sådan, så, at nu er der ikke nogen webudviklere mere, fordi der er kommet WordPress. Nu er der bare en million forskellige webapplikationer, som bliver bygget, ikke? Og det er, det tror jeg næsten kun gør det større. Mm. Ja, så. Men jeg tænker sådan, man kunne forestille sig, at nu er der nogle ting, som er pakket ind i sådan nogle løsninger her, som gør det nemt, og ja. Som man ikke behøver at være data scientist for at arbejde med. Kunne man forestille sig, at der kommer til at være flere og flere af de ting, vi laver, som bliver pakket ind i sådan nogle løsninger, så alle enhver kan lave dem? Ja. Ja, det må jo ligesom, jeg tænker, det må jo gå mod, altså det må ligesom gå mod et eller andet, det må ramme et eller andet sweet spot, hvor man sådan rammer alle de ting, hvor man ligesom indpakker alle de ting, der kan generaliseres, sådan ja. Forskellige steder, som man finder ud af, at det her, det kan man faktisk, det samme i alle virksomheder, for eksempel. Ja. Det har man fundet ud af, WordPress, det kan bruges rigtig mange steder, men så er der alligevel noget over det. Ja. Hvad kommer til at være over det? Det er ja. Godt nu skal vi lige fremtidsforskere. Nej, ja, men, ja. Men har du nogen idé om, sådan, hvor det der, hvis jeg ved ikke lige. Ja, man kan sige, sådan, der er også nogle standardklodser, så man kan sige sådan, okay, jeg plejer at dele op i, der er vision, altså billedbehandling, der er sprog, og der er tabel AI, ikke? Altså tabel data, structured data. Og de har ligesom nogle underklodser, hvor at, altså vision har for eksempel object detection, og der er classification, og så er der segmentation. Det er sådan de tre klodser. Og de virker lige nu, og de er gode. Så sådan, hvis du kan forestille dig alle standardklodserne, der er i AI, også entity recognition, som du kender fra NLP og classification, de standardklodser, der kommer ligesom et plateau efter dem ved at skyde på. Og måske er nogle ekstra klodser, man kan bygge på. Og så vil der ligesom være stillhed, men sådan, så vil der jo komme på et tidspunkt igen, hvor at, der vil komme nogle nye løsninger, og jeg tror, at det næste, der vil ske, er, at vi vil se, at zero-shot learning, for eksempel, vil komme med som i de her standardklodser. Så sådan en baseret blanding af, hvad det hedder, self-supervised learning og auto-ML, hvor du kan sige, okay, nu giver jeg noget data, jeg giver det første par labels, og så skal du selv lære de næste par labels. Så lad os sige, at du har en masse artikler, og du vil klassificere dem og sige, den her handler om sport, den her handler om kriminalitet. Men nu kommer der en ny artikel, som ikke der ikke findes et label til. Så kan den selv danne et label ud fra det og køre videre på det. Så det tror jeg vil være det næste skridt, at du har automatik, og så kan den selv bygge videre og forstå verden løbende. For det er faktisk noget af det, der er svært i en forretning, det er at kunne forudsige, hvad er det for nogle labels, vi skal have? Det er måske meget nemt at forudse, hvad for nogle artikler har vi på den her vis, vi har skrevet i 100 år. Men hvis du har et forretningsproblem, så er det ikke altid, du faktisk er klar over, hvad er det for nogle svar, du gerne vil have. Og hvis den her AI kan følge med verden, du kender jo konceptet drifting, altså ja. Når først en AI er i produktion, så vil den drive lidt væk, for den vil altid blive lidt dummere hele tiden. Ikke? Tænk, hvis den også kan følge med, når der opstår nye labels i verden. Det vil jeg skyde på, var det næste, fordi det giver så forretningsmæssigt god mening. Ja, og det kan være lidt mere fleksibelt. Ja, præcis. Ja. Vi sidder også og har gang i et, vi laver topic classification på artikler, og der sidder vi lige nu, og har vi fået, vi har annotører til at sidde og annotere osv. Ja. Og det der med at prøve at trække kategorier ned overalt. Ja. Især artikler, det er simpelthen, altså det er en spændende opgave, og jeg lover dig for, at de finder mange edge cases til mig, hvor at, jamen, så har vi aftalt det og det og det, men hvad med den her artikel, som det er også noget, jeg har snakket om, jeg tror også, jeg har lavet en video om det før, men det her med, at supervised learning skalerer ikke så godt med hensyn til at generalisere verdenen, eller sådan, du ved, hvis du siger, at okay, nu sætter vi os ned, så laver vi bare en taksonomi for hele verden. Ja, ja. Alt, der findes. Der findes firkantede vinduer, der findes runde vinduer, der findes mursten, der findes alt. Ja. Og så findes der hvid maling, sort maling, så videre, ikke? Ja. Så på et tidspunkt, så har du N kategorier. Mange, mange millioner milliarder. Ja. Så træner du et netværk. Så kommer du til at tænke, fuck, der var også lige lilla maling, ikke? Ja, ja. Der vil altid være en mere. Ja. Og på den måde, hvis man gerne vil beskrive hele verden, så skalerer det ikke godt på den måde, at bare finde på kategorier. Ja. Og det er meget sådan en menneskeskabt ting, ikke? Så det oplever vi i hvert fald tydeligt i øjeblikket. Så det er også, og det kan også, jeg tror lige, du ikke, det er ikke så længe, som du postede om det på LinkedIn, det der med, at man skal være enige om, også på det der, hvad er det? Ja.
for nogle kategorier, vi gerne vil have, ja, ja. Og hvordan skal det give mening og sådan noget. Altså. Ja, jeg tror, jeg opdagede allerede dengang i Paperflow faktisk, lige da vi havde lavet produktet, hvor jeg viste to fakturer, eller en faktura, vi havde scannet til en bogholder, og sagde sådan, se, er det ikke flot, vi har scannet den her faktura? Og hun sagde, det er mega flot, den var helt rigtig scannet. Så viste jeg den til næste bogholder, og sagde, det er helt forkert. Og så sad jeg der. Ja. Ja, ja, det er noget lort det her, fordi du ved, hvordan skal man overhovedet beskrive verden teknisk, hvis du ikke engang kan blive enige om den sådan menneskeligt? Lige præcis, ja. Ja, sindssygt besværligt, men det er en af de ting, man skal tænke ind i AI-projekter tidligt. Altså ja. Virkelig have den der afstemning. Og når man leverer standardprodukt til markedet, så kan det være, at man skal skære nogle af sine kunder væk og sige, det kan vi ikke håndtere. Og internt skal man sørge for, at alle medarbejdere måske er enige om, hvordan ser verden ud. Ikke? Jo. Så det er... ja, men det er helt vildt. Vi har taget det sådan meget lidt pragmatisk tilgang til det, fordi det er umuligt. Altså, vi har mange kategorier til sådan artikel, topic classification, ikke? Ja. Og der er så mange forskellige måder at se det på. Ja. Og vi kører selvfølgelig, vi sammenligner, hvordan vi tagger op mod hinanden og sådan noget. Så vi kører meget sådan, vi snakker om, altså vi har meget intensivt sådan her til at starte med, hvor vi virkelig prøver at danne sådan en fælles forståelse af, ja. Hvad gør vi her, hvad gør vi? Altså vi snakker meget om det. Ja. Og så, der, nu, så kan vi mærke, sådan, at vi bliver mere og mere sådan aligned på en eller anden måde ja. Med, hvordan vi gør. Og så kigger vi på de tilfælde, hvor vi er uenige, mm. og tænker over, hvorfor er vi uenige her, og så videre, så videre. Ikke? Ja. Så det er også, min oplevelse er det i hvert fald, nu er det selvfølgelig også et rimelig komplekst problem, fordi vi har mange kategorier og sådan noget, men ja. Det er sådan en, det er også sådan en, man skal ligesom danne et fælles sprog, eller sådan en fælles taksonomi for det, som man alle sammen forstår på samme måde. Ja. For eksempel, altså vi har sådan en, altså sådan noget, vi har sådan en kategori, for eksempel, der hedder popkultur. Mm. Men, og det kan man sige, okay, det kendte. Ja. Det er sådan, du ved, det kendte. Men hvad hedder det, Pia Olsen Dyr er jo også kendt. Ja, ja. Og når der kommer en artikel med hende, hvor hun udtaler eller andet om SF og så videre, så er det jo totalt underordnet, at hun er kendt. Ja, ja. Og så videre. Altså, så handler det jo ikke om, at hun er kendt, selvom ja. Hun er kendt, ja. Og den kategori passer på hende. Eller sådan. Ja. Så er det ligesom i kontekst af, at det er en, altså, der er det meget det der med at finde ind til kernen af, hvad noget handler om. Ikke? Og, ja. Ja, det, men det, ja. Det synes jeg, man opbygger sådan en... Sådan et fluffy regelsæt for, så man til sidst, så man sådan bare, så ved man godt, hvad hinanden mener, og så ved man, den der, det skal tages som det her, det her, det her. Ja, ja. Og det giver jo god mening, at man kan sige sådan, der er måske to aspekter af det her. Det ene er, måske er det bare okay at være lidt fluffy omkring det, og modellen er lidt fluffy, fordi sådan en artikel, som måske Pia Olsen Dyr ender nok i noget med politik, ikke? Men hvis det er et sted, hvor man vil være uenig, så kommer det jo an på, hvem der er på arbejde nede i redaktionen. Og så er det jo okay, at modellen også er lidt sådan, nå ja, det er det ene eller det andet. Ja, så det er også bare noget, man skal have afstemt inden man bygger det. Det er okay, at det er lidt skævt. Men faktisk, når vi snakker fremtid, så synes jeg, en spændende ting at tænke på er, at man før eller siden nok vil se, at AI'ens opgave er, bliver det bredere ned i pipelinen, så man vil sige, hvorfor bygger vi overhovedet en taksonomi? Skal vi bare gøre AI'ens opgave lidt større, så vi slipper for det step, som skal håndtere taksonomien, og den simpelthen selv bare danner kategorierne, eller lægger tingene helt klar, hvordan man nu vil gøre det, ikke? Jo. Jeg forstår, hvad jeg mener. Lige præcis, det skalerer ja. Bedre. Altså selvfølgelig skalerer ja. Machine learning godt med i form af produktion og sådan noget, ja. Men sådan rent klassifikations- intelligensmæssigt, så skalerer supervised learning ikke særlig godt. Ja. Fordi du kan ikke blive ved med at finde på kategorier. Ja, altså, det kan du ikke. Nej, altså, du når aldrig til den sidste kategori, ja. Og så har du verden fuldstændig ja. Fuldstændig kasser. Det, der når du bare ikke hen. Ja. Hvad forestiller... Vi er måske... Sådan, har touchet det lidt, men hvordan forestiller du dig, at sådan... AI machine learning er om sådan 10 år for eksempel, når vi fremtidsforsker Dan Rose. Nej, men som vi også snakker om det her med, at alt sådan noget IT og software, ADB og sådan noget, det er ligesom, man kan forestille sig, kaos, og så bliver det mere og mere sådan standard, og så gør man det på en bestemt måde. Ja. Hvor lang tid tror du, vi er der? Hvor lang tid tror du, det går, før vi er der med machine learning og AI? Og hvordan tror du, det ser ud på 10 år? Ja, jamen det...
det er ret... Det, jeg var faktisk der med at sige, jeg har engang skrevet en artikel, der hedder alle fremtidsforskere tager fejl. Ja. Så skrev jeg finans. Fordi jeg så, at The Economist havde en ret fed, graf, hvor de havde sådan, spurgt alle mulige AI-forskere og eksperter, og sagt, hvornår er AI en sådan... altså, jeg tror, de har spurgt, om den, hvornår den kan tænke selv, eller sådan, hvad det, man kalder den der singularity-agtig, ja. Ikke? Og gættene var sådan cirka mellem 2020 og 2100, hvad hedder det, 2100, ikke? Og de var fuldstændig spredte. Der var ikke nogen sådan, hvor man kunne se på grafen, her samler de sig ligesom 2050. Det var totalt random. Så sådan, det man kan sige, det er, at der er ikke nogen, der har svaret, og der er ikke nogen, der er ikke nogen, der er tæt på. Og måske er det heller ikke så vigtigt, fordi det, der måske er mere vigtigt, er at vide, at der kommer til at ske nogle store ændringer, og det skal man som samfund så omstille sig til, for eksempel ved at have mere jeg kan meget ind for efteruddannelse, fordi at den uddannelse, vi har taget, er måske overhovedet ikke relevant om 20 år. Ikke? Men, sådan, men på den anden side, så sådan, jeg vil sige, sådan, jeg tror, der kommer til at ske det, at ja, om 10 år, så sker der det, der sker sådan, i slutningen af mange af de kurser, jeg holder. Så dine kurser tager folk 10 år frem i tiden? Det gør ja. Det faktisk. Og det, der sker, når jeg har undervist måske en dag eller to, så siger de sådan, nå, var det bare det? Ja, altså, ja, og det tror jeg også kommer til at ske med AI, at når nok mennesker har sagt, nå, var det bare det, så er det bare et nyt værktøj, vi har, som kan tage nogle beslutninger, som IT. Altså, sådan, jeg ved ikke, sådan, de fleste mennesker tænker vel heller ikke, hvad der foregår inde i en computer, det er måske også der er farvet af det, der tænker over det, ikke? Ja. Så kommer folk mere til at tænke på, hvad for nogle problemer, det rent faktisk løser i deres hverdag, versus at tænke på, hvad er det for en ny teknologi, eller sådan, hvordan gør man det, og sådan. Så er det underordnet, fordi så fungerer det bare agtigt. Ja, præcis. Jamen, det er, jamen, det er det, og jeg tror måske tænker de ikke over, hvad for nogle problemer løser, de tænker bare over, at man tænker ikke over det. Mm. Det tror jeg, det bliver meget sådan ubevidst ting. Det er sådan, det tror jeg, det eneste, jeg kan sige, sådan, fordi jeg tror, det er sgu svært, hvor man er, man ikke? Jo, fuldstændig. Ja. Tror du, der er sådan nogle platforme eller sådan et eller andet, der bliver, for eksempel 2021 AI, de har sådan en Grace-platform, hvor der ligesom tager sig sådan meget ML-ops og monitoreringer på form. Der var lige noget plug der. Ja. Der er ikke noget sponsoreret eller noget som helst. Men, og der ser man jo også forskellige systemer. Tror du, der kommer sådan the one, eller... Jeg tror, der kommer til at... Det bliver allerede lidt en battlefield, ikke? Altså, med de store cloud providers, de kommer helt sikkert til at tage de her managed pipelines og sådan virkelig gøre sig umage for at lave noget, der næsten er plug and play, ikke? Det tror jeg helt sikkert bliver en stor ting. Men jeg tror også, at... nu kan jeg ikke huske, hvad jeg vil sige ved det. Sådan, at hvad er der sådan platform og sådan noget, hvad der bliver... Ja. Om der kommer til at være en, eller... Jamen, jeg tror helt sikkert, der kommer til at være kamp om det. Jeg tror, der lige nu fører Google et godt stykke med, altså, det virker som om Microsoft har sat sig op til at nå den position også. Det, jeg til gengæld kunne forestille mig, det var, at der kom nogle platform, hvor man sådan totalt, deleøkonomi-agtigt deler sin data på sådan en pay-per-use, eller siger, okay, det, som er unikt, er ikke at kunne bygge en godt neuralt netværk. Om 10 år, så trykker hun knap færdig, så vi har en super god model. Mm. Det, der er unikt, det er, at du har en position, hvor du indsamler noget data, som andre ikke har adgang til. Ja. Så at kunne dele sin data til modeller, og dele modeller og træne på din data, som er helt unik for dig, den kunne godt være helt ny. Så det kunne være nogle store platforme, man ville se om nogle år, og sige, okay, her er der en masse sådan små modeller, og sådan, du arbejder i Ekstrabladet, du har en masse indsigt i sprog, og hvad der bliver skrevet, journalistik og sådan nogle ting. En eller anden, der forsker i skov, han har billeder af alle tre, og så kan man, bruge hans billeder og sådan nogle ting. Ikke? Mm. Det kunne jeg forestille mig, bliver mere sådan en platform. Så, ja. Men selvfølgelig sådan nogen som 2021, og hvad der findes. Der findes også en masse open source, der ligner ret meget. Ikke? Men det går nok mod open source, de her platforme. Mm. Ja. Også sådan noget, det er egentlig et godt spørgsmål, også sådan noget, hvad hedder det, cloud... AWS, Google Cloud, Azure, ikke noget reklame. Okay, det er så de generiske, ikke? Så det, jeg snakker alle om. Ikke? Men kunne man også godt forestille sig, at man sådan
så providede man selv alt computer, hardwaren, og så havde man noget open source cloud-platform, man installerede ovenpå, hvis det giver mening. Så du vil provide din egen computer? Ja, altså, fordi det fede ved AWS for eksempel, ja, det er jo selvfølgelig, at de har computerkraft til rådighed osv., det kan man købe osv., men, ja, men de har også en masse services, som gør det nemt at bruge og kan en masse fede ting. Der kunne man godt, ja, forestille sig, at de services kunne blive udviklet open source, og så kunne man selv have gået tilbage til 90'erne, eller ja, ja, og så have selv have serverne stående nede i kælderen. Ja. Ja, ja, det, jeg tror faktisk, Google har lavet det. Jeg tror også, at Microsoft har, de er også lige kommet med en løsning, specielt på grund af, jeg kan ikke huske, hvad den hedder, der er sådan en EU-sag, som omkring persondata, for mange offentlige institutioner slet ikke lægge deres data op i store cloud providers, fordi de teknisk set har adgang. Yeah, yeah. Ja, så nu kan du få det sådan, jeg tror de kalder det on the bare metal, så du får hele cloud-infrastrukturen og kan lægge, yeah, yeah, dit private datacenter. Okay, yeah. Det findes faktisk allerede. Og også nogle hybridløsninger, hvor noget af det ligger i de her sådan lokale datacenter, og noget af det ligger i clouden. Men jeg ved ikke. Jeg tror, det går meget mod, at man ikke ejer sine ting og ikke ejer noget selv. Altså, jeg så en artikel her, hvor der var en, der spurgte, om man overhovedet kommer til at eje sin egen bil. Og jeg, sådan, ja, jeg tror aldrig, jeg kommer til at eje en bil. Nej, nej. Ja. Ja, okay. Ja. Hvad sådan med, er der meget sådan, det er måske også lidt tilbage til det her med politik i organisationer og forklaringer på, hvad foregår der og sådan noget. Mm. Er der meget sådan efterspørgsel på explainable AI, som man kalder det? Oplever du det, eller? Nej. Altså, der bliver snakket meget om det, og det er en meget stor ting, selv i forskning og sådan, også lidt, når, altså jeg vil sige, alle snakker om etik og AI, ja, der er meget sludder, og det her med explainable, jeg synes faktisk ikke, det er så stort et problem. Altså, hvor tit har du brug for at vide præcis, hvorfor en beslutning er blevet taget? Det, du har brug for at vide, er, hvad for noget data, der er gået ind i den, og givet, hvilket svar jeg får, hvordan vil jeg håndtere det svar? Ja. Og sådan, selvfølgelig skal man vide, at ens model ikke er helt i hegnet, men du tester jo din model, og men, altså, du får en test, så snart du har lavet en model, så du ved, hvor god den er, og du tester den jo også manuelt efterfølgende, og bare lige altså, sådan sanity-checker den, ikke? Jo. Så jeg vil ikke sige sådan, det er faktisk ikke noget, der fylder særlig meget. Nej, okay. Altså, man kan også sige sådan, ja, for eksempel sådan ting som image recognition med, ja, image recognition for eksempel. Der kan man sige, den der hunde-kat eksempel igen, ja, ja, den der AI, den skal bare kunne forklare, hvorfor det der, det er et åndssvagt eksempel der, ikke? Ja. Hvorfor det er en kat, og hvorfor det er en hund, ikke? Ja, ja. Men man kan sige, det er jo også, altså, vi kan jo heller ikke forklare, hvorfor at den kombination af pixels, vi ser med vores øjne, er en kat. Det er det, ja, bare det, det er jo ikke agtigt. Ja. Ja, så det er sådan, det er jo også meget det, der er, det er jo også det, der meget det, der ligger i paradigmet skift, eller paradigmet deep learning, er jo, at, ja, det er nogle ting, nogle modeller, som gør en i stand til at kunne håndtere kompleksitet, ja, som man ikke kan putte på if-else statements. Så jeg tænker også, der er også noget i naturen, der gør det svært at forklare. Ja. Fordi det er neural aktivitet, ja, og det er en ting, som fungerer, fordi det gør det bare. Ja, eller sådan, ja. Det er sådan optimeret til at fungere i nogle bestemte situationer, og så virker det ikke. Så det kan være svært, tænker, ja, jeg. Ja, det tænker jeg også. Det er ikke nødvendigvis en naturlov, man skal kunne forklare ting. Mm. Og du har sikkert også en kollega, som du slet ikke forstår, hvorfor gør han sådan der. Ja. Du ved sådan. Ja, ja. Hvad hedder det? Så selvfølgelig, der er nogle enkelte brancher, der er reguleret, og skal kunne forklare, ja, deres ting, banker og sådan noget. Men vi andre, vi skal bare videre. Vi skal bare have et svar, og hvis vi har et svar, så går vi videre, ikke? Ja, okay, fordi jeg har også nogle gange tænkt sådan, alle de snakker bare om explainable AI, og jeg er bare totalt ligeglad med at, ja, explain noget som helst, ikke? Så, ja, er jeg dårlig menneske, og burde jeg forklare alt muligt og sådan noget, ikke? Men okay, det er jeg glad for at høre. Ja, måske vi dårlige mennesker sammen. Ja, ja. Hvad så noget med GDPR og, hvad hedder det, du nævner, ja, du lige banker og sådan noget, det er super, ja, super, hvad hedder det, det er high tech det her. Ja. Det er super sådan, reguleret, ja. Er der sådan det var det, det hvis man kun hører med på lyd her, så er det lyset, der slukker. Ved du hvad, skal, ja, vi ikke bare tage en late night session herfra måske? Ja.
Ja, hvor kom I fra? Ja, det var noget med GDPR. Jo, er det tit sådan et benspænd for nogen, eller er det noget, der fylder meget, eller er det noget, der kan sætte være et benspænd for sådan et projekt? Det kan jeg faktisk også sætte noget benspænd. Og det er, jeg vil sige sådan, en ting, som jeg oplever faktisk nogle gange, det er at komme ud i en virksomhed og sige, vi skal bruge det her data, vi skal gøre sådan her, og så kigger de på hinanden og siger, må vi det med det her data? Ja. Altså, så de bare paranoid. Ja, og så er de sådan, det har vi ikke en aftale om, hvad man må. Og det er step nummer 1 for mange virksomheder, gør det klart og tydeligt, hvad man må med sine data. For det bliver mega tit en reaktiv proces, og så siger vi skal bruge det her data, og så spørger de jura, og de sidste, du har lyst til at spørge om noget som helst, det er jura. Ja. De siger altid, ja, måske, men det kommer an på scenariet. Hvad med det her specifikke scenarie? Ja, det kan faktisk godt være, men måske ikke. Men det er også noget med, der er meget usikkerhed omkring. Altså, det er sådan, det er tit meget vagt formuleret, sådan de der lovgivninger og så videre. Ja, altså GDPR-lovgivningen i sig selv er ret vagt. Jeg har faktisk læst den, fordi jeg var sådan, okay. Da den kom, så var jeg sådan, det må jeg hellere få styr på det her. Ja. Fandt ud af, at den eneste, der læste den. Så men så, er det god læsning? Er det sådan, man lige skal tage... Hvis du gerne vil sove, så... Ja. Okay. Ej, det er... der er nogle meget spændende ting, sådan det er jo nogle gange meget fedt, at man kan sådan sige, okay, jeg ved specifikt, hvad der står i den lovgivning, men, men det der er spændende ved den, det er, at den er meget vag, så mange af de ting, der er, det er, de skal jo afgøres i sådan nogle præcedenssager i EU, og den er stadig ung nok til, at der er masser af ting, der ikke er blevet afgjort endnu. Ja. Så juristerne er jo ikke, fordi de er dårlige mennesker, de kigger bare på præceden, så er sådan lidt, ja, måske. Ja. Og det gør det, det kan være et benspænd, at de ikke rigtig ved, om de må, ikke? Jo. Så det kræver, at der er nogen sådan, nogle nosser i toppen af virksomheden, kan man sige. Ja. Nosser i top, der hænger. Ej, hvad hedder det? Ja, men du... Perfekt. Så kom lys igen. Ja. Hvad hedder det? Ja, der er også, jeg tror ikke, det er nogen hemmeligheder, at Ekstrabladet er en stor indtægt af reklamer og sådan noget fra websitet. Og det lød som, du også har været i marketing med ads og sådan nogle ting i... Back in the days, hvor det var The Wild Wild West, har jeg lavet mig fortælle. Og der har også været en masse ting der, hvor at man skal tage hensyn med det ene og det andet, og consent box og alt muligt. Ikke? Ja, og det er lidt sjovt. Nogle gange finder man også, det er lidt fjollet, fordi jeg gider da, jeg vil da gerne have, at I ved, hvad for nogle reklamer, jeg synes, der er spændende. Jeg gider ikke se på B-reklamer før, så børn, det er helt sikkert. Nej. Okay. Jamen, hvad hedder det... Nu tænker jeg, altså vi er egentlig sådan ved at nå sådan lidt til afslutningen her, men jeg tænker sådan bare lige for at høre, hvad har du gang i sådan her de næste par år? Hvor er du om 10 år? Eller sådan, hvad er dine fremtidsplaner og sådan? Jamen jeg fokuserer helt vildt meget på mit konsulenthus her, og så har jeg jo selvfølgelig en bog, jeg sidder og skriver for tredje gang, men det er jo sådan et sideprojekt, den kan være færdig om 2 måneder eller om 10 år. Ja. Hvad hedder det? Jeg har det her konsulenthus, som jeg gerne vil bygge op, og det ser rigtig godt ud. Altså jeg har nogle rigtig fede kunder. Den mindste kunde jeg har er et enkeltmandsfirma. Den største er jeg arbejder sammen med PostNord, en kæmpe organisation. Jeg har faktisk også arbejdet med nogle endnu større. Så sådan, det er jo nogle ret, det er jo ret spændende. Og min sådan drøm er at få sat AI på skinner, så jeg kan levere AI løsninger til alle mulige typer virksomheder på en fast metode, og jeg vil næsten kunne altså gå ud og trække en ind fra gaden og sige, nu skal du lære at lave AI, og skal bare følge den metode, og så virker det bare. Ja. Det er sådan drømmen. Selvfølgelig vil man gerne have nogle kvalificerede medarbejdere, men sådan, tænk, hvis det kunne være så simpelt, og man kunne sætte noget på proces på den måde. Ikke? Så det er bare det, jeg tænker på hele tiden. Hvordan gør man det? Hvordan sørger man for, at det bliver en ting? Ikke? Og så ved jeg jo hele tiden, at AI er totalt moving target, så det jeg arbejder med nu, om et år er det nyt igen, og du ved, der kan komme en eller anden automel løsning, som river det hele på hovedet, ikke? Jo. Så det skulle jeg ikke have tænkt på. Nice. Ja. Kommer der flere videoer på LinkedIn? Ja, det håber jeg. Jeg er meget misundelig over, hvor mange du kan skyde ud. Det er faktisk en hård opgave, end man tror. Det er det, For man vil jo gerne have et eller andet budskab, og man bliver hurtigt drevet lidt af sine tanker. Ja. Ja. Man skal være, jeg har jo sådan rimelig fast uploadet 2-3 gange om ugen i 3 måneder nu, eller sådan noget, tror jeg. Ja. Nu tror jeg måske, jeg kunne godt tænke mig at blive lidt hyppigere med den her podcast, og så få måske sådan skære lidt ned, altså så kommer der en hard hitter en gang imellem, som er sådan en lang podcast her, ikke? Fordi, men hvad hedder det, det har været en øvelse for mig, også bare i at fucking tage den telefon op, og så bare trykke record, og så bare snakke om et eller andet. Ja. Også selvom du ikke ved, hvad du skal snakke, eller sådan, nu lige finder,
ja, så videre, så videre. Og, og man kan også se, hvis man følger med, at nogle gange, så er det altså sent om aftenen, og så er jeg mega, så sidder jeg bare ved at falde i søvn. Ja. Så drikker jeg kaffe for at skulle holde mig vågen og sådan noget. Men, men det virker som om, at folk godt kan lide det der sådan lidt. Ja, jeg ser også en video. Ja, ja, at det ikke skal være sådan helt, helt poleret og sådan nogle ting. Der er for eksempel, hvad hedder det, Simon. Ja, ja. Hvad er det, Simon Meyer? Ja, ja. Ja, jeg kan ikke huske hans fulde navn. Men han laver, ham har jeg også skrevet lidt med, jeg har skrevet til ham. Det er virkelig imponerende kvalitet af videoer, han laver. Han er virkelig dygtig til at producere dem. Ja. Helt, helt vildt. Og det kunne også godt være, at jeg skulle måske prøve på det. Ja. Men, men jeg har i hvert fald fået masser ud af at filme mig selv. Og det virker som om, at det gør, altså folk dømmer ikke en, selvom man måske er lidt... sidder ind, altså. Ja, sidder nærbukser. Ja. Ikke at du ved, lige ind på kontoret, og lige har en croissant, eller sådan et eller andet, en kaffe, eller sådan noget, ikke? Ja. Så længe man prøver at sige et eller andet, der er fornuftigt, eller kan hjælpe nogen, så er det meget godt, ikke? Så, og det kan jeg jo opfordre alle til, som især i tech, det virker som om, at der er mange nørder, eller der er stor, det virker som om, at der er et eller andet form for marked på dansk, for folk, som snakker om, ja, det kunne også være software, eller kode, eller machine learning, eller et eller andet, ikke? Så det kan jeg kun opfordre til derude. Har du nogen sådan afsluttende kommentar, noget du vil sige, et eller andet? Nej, altså, okay. Nej, jeg tænker, hvad hedder det, jeg tror, nøgleordet i, sådan, i kunstig intelligens, det er, at det bare skal afmystificeres, og det er ikke så farligt, det er ikke så svært. Jeg tror bare, der er masser af mennesker, der bare skal komme i gang. Ja. Og det er det. Ja. Du er på en quest. Ja, på en quest, det tror jeg også, du er. Ja. Hvis man bare bliver ved med at se og lytte til den her podcast, så tror jeg, det er roligt, så kan man ikke lade være med at bygge kunstig intelligens. Nej, det er det. Vil du være, Dan, tusind tak, fordi du kom på besøg. Og ja, det kan være, at du kan komme igen en dag, hvis det er. Det er jo super hyggeligt i hvert fald at have med. I kan selvfølgelig gå ind og følge Dan på LinkedIn, ikke? LinkedIn, ja, det er der, hvor. Ja, på LinkedIn, og der skriver du mange interessante posts med en masse insights for dit arbejde, og laver også nogle videoer. Ja, det er. Nogle flere videoer. Ja, ja. Ja. Så, jeg har fået lektier for her, kan jeg mærke. Ja, det er det. Ja. Ja. Men tusind tak, fordi du kom. Ja. Og tak, fordi du så med. AI Ingeniør podcast nummer 3. Jeg kunne godt tænke mig at få lavet dem her lidt hyppigere, fordi det virker som om, I godt kan lide dem derude, så... Vi ses. Ha' det godt.